Regnen piskede nådesløst mod glasfakagerne i penthouse-lejligheden på 24. etage i Lassentårnet i København. Som om himlen selv ville advare om den storm, der var lige ved at bryde løs indenfor, smækkede Victor Lassen telefonen ned i marmorbordet. Et så hårdt og tørt smæld, at det fik 2 af hans livvagter til at fare sammen. Kæberne var spændte, knogerne hvide og vejtrækningen kort. Uden for de store vinduespartier glitrede København ligegyldigt. Men herinde i mødelokalet blødte de $80 millioner sekund for sekund. Skal mig en russisk tolk lige nu. Jeg er ligeglad med, om I så skal slæbe ham ind fra gaden. Hans stemme var lav. Den slags lave stemme, der havde afsluttet karriere, ægteskaber og hele liv. De 2 mænd i de sorte habitter forsvandt ud på gangen som røg. Victor løsnede silkeknuden om halsen og strammede den så igen. 15 minutter. Det var alt, hvad der adskilte Victor fra hans karrieres største handel eller det mest katastrofale kollaps, Lassen-imperiet havde oplevet i 3 år. Anton burde have været der. Anton var der altid. I 7 år havde den tavse Hvideråser siddet 2 stole til venstre for Victor og forvandlet hvisken på russisk til torden på dansk. Anton kendte hver en dialekt, hver en gestus, hver et slankudtryk, som Bratvarm brugte, når de troede, at ingen forstod dem. Og nu, 90 minutter før årets farligste forhandling, ringede Antons telefon ubesvaret. Hans lejlighed i Valby var tom. Hans bil holdt stadig i garagen. Hans kone fortalte, at han den morgen klokken 7 havde kysset deres datter, var gået ud af døren, og at ingen havde set ham siden. Victor vidste det ikke endnu, men Anton lå allerede på bunden af Øresund med et enkelt skudhul bag venstre øre. Marcus Frost trådte ind i lokalet, mens han justerede sine manchedknapper med en ro, der virkede næsten for perfekt. Victor, vi har ringet til alle tolke i byen. Der er simpelthen for kort tid. Der er ingen pålidelige. Skal jeg holde dem hen? Man holder ikke Bratvagen hen, sagde Victor og så op. Hvis du holder Bratvagen hen, bliver du til en lærestreg. Gamle Thomas kom ind bag Markus, mens han støttede sig til sin stok, og hans kridhvide hår skinnede under lyset. 85 år og stadig den skarpeste rådgiver i de 5 bydele. Han læste Victors ansigt, som en præst læser en døende skriftemål. Victor, der er 12 minutter. Hvad vil du gøre? Victor pressede 2 fingre mod sin tinding. Han tænkte på sin far, der lå begravet på Vestre Kirkegård under et navn, der ikke engang var hans eget. Han tænkte på de 15 år, det havde taget ham at arbejde sig op fra at være en simpel gadebølle på Vesterbro til at blive manden, der sad ved dette bord. Han tænkte på de 80 millioner kroner. Han tænkte på de 3 russer, der allerede var på vej op i elevatoren, på vej mod ham som en langsom kugle. I et splitsekund overvejede han at flygte. Så rettede han på slipset, for alle til at sætte sig. Smil. Jeg skal nok finde en løsning. Hvad Victor Storm ikke vidste, som han stod der helt alene for borgen af det blanke, sorte bord, var, at de næste 10 minutter ikke kun ville redde hans liv. De 10 minutter ville grave hver eneste hemmelighed frem, som han havde begravet i 6 år. De ville afsløre den forræder, der stod hans hjerte nærmest, og lægge hele Storm-imperiets skæbne i hænderne på en 7-årig pige i en slidt frakke med en bamse under armen. Samtaleanlægget summede, og receptionistens stemme rystede gennem højtaleren. Herr Storm, russerne er på vej op. Victor tog en dyb, langsom indånding og pustede ud, og så begyndte døren til mødelokalet at åbne sig. Men døren åbnede sig ikke, som Victor havde forventet. Den blev ikke slynget op for at afsløre Dmitri Bulov i sit nystrøgne jakkesæt og med sit kolde, russiske smil. I stedet knirkede det fra bagdøren i den modsatte væg, den der førte ud til rengøringsgangen. Og det, der kom ind derfra, fik i et øjeblik enhver mand i lokalet til at glemme, at 80 millioner kroner var lige ved at træde ind af hoveddøren. En lille pige, ikke højere end ryglænet på Victors læderstol, med filtret, lyst hår, der var klodset flettet af hænder, som tydeligvis aldrig havde lært, hvordan man gør. En uldfrakke, 2 størrelser for stor, med ærmerne smøget op 4 gange, og alligevel slugte de hendes håndled. Gummisko, hvor det ene snørebånd manglede, og gummiet var ved at løsne sig i snuden. Presset tæt ind mod sit bryst holdt hun en lille bamse med et flødefarvet bånd om halsen. Bag hende, i døråbningen, stod Hanne, bageren fra butikken 2 gader mod syd, med hænderne dækket af mel, allerede havet i en undskyldning, hun endnu ikke havde udtalt. Renberg, undskyld mig, tilgiv mig, jeg ved godt, jeg ikke bor, men hun sagde, hun kunne hjælpe. Hun sagde, hun hørte det ud på gangen. Vær så venlig at lytte til hende i bare 1 sekund. Lars, den korpulente bodyguard hen ved bagvæggen, var allerede i bevægelse. Hans hånd lukkede sig om pigens spinkle skulder, som når en mand knytter næven om en flue. Ud, nu. Vent. Valdemars stemme var lav, men den kløede rummet i 2. Lars stivnede. Pigen græd ikke.
Hun fortrak ikke en mine. Hun så op på Valdemar Lindberg, den mest frygtede mand i de 5 bydle, og med en stemme, der knap nok hævede sig over ventilationens brumme, sagde hun, "Hov, jeg taler russisk." Jeg hørte det udenfor. Kan jeg hjælpe? I et kort øjeblik holdt alle vejret. Ingen rørte sig. Så grinede Markus Krog. Det var en latter, der var en kende for høj, en kende for hurtig. Et par af håndlangerne stemte usikkert i, mens de søgte Victors blik for at få lov. Selv gamle Tommy tillod sig et kort, træt grin over det absurde i situationen. Victor grinede ikke. I stedet tog han et langsomt beregnet skridt fremad, til han stod lige foran pigen. Han satte sig på hu, så hans polerede italienske hersko stod lige over for hendes slidt, hullede sneakers, og hans stormgrå øjne mødte hendes blå øjne i øjenhøjde. "Hvor gammel er du, tøs?" Rummet eksploderede i latter. Selv de mest tavse mænd trak på smilebåndet. Nu hostede en eller anden året cirkus ned i sit ærme. Markus Krog smilede også. Men Victor, der havde brugt 15 år på at afkode løgneres ansigter, bemærkede noget andet under det smil. Et hurtigt blink, en spænding i øjenkrogen. Noget helt småt, der virkede malplaceret. Han lagde det bag øret. Derefter vendte Valdemar sig mod pigen og talte ikke på dansk, men på russisk. Han valgte bevidst en lang og snørklet sætning, spækket med russisk fængselsslang og et ordsprog, som hans bedstefar havde lært ham for årtier siden. En sætning, som ingen lærebog nogensinde ville våge at undervise i. Ulven skifter nok sin pels, men aldrig sine vaner. Og den mand, der glemmer den lektie, fodrer skoven inden det første snefald. Latteren i lokalet døde langsomt ud. Den lille pige blinkede ikke. Hun lagde hovedet på skrå som en fugl, der genkender en velkendt melodi. Og så på et dansk så klart som kildevand svarede hun. "Du sagde, at en ulv kan skifte sin pels, men aldrig sin natur. Og enhver mand, der glemmer det, ender med at fodre skoven inden vinteren. Det er et ordsprog. Min mor sagde det altid, når hun ikke stolede på nogen. Stilhed. En ægte tung stilhed af den slags, der presser sig mod de store vinduespartier." Victor Storm var ikke blevet overrasket af noget eller nogen i 9 år. Han mærkede det nu som en fremmed, der bankede på en dør, han troede var forsælet for altid. Hans pupiller trak sig sammen. Hans vejtrækning blev langsommere. Hele hans verden svandt ind til det lille, trætte ansigt foran ham. Bag ham stod Markus Duelund fuldstændig ubevægelig. Victors øjne søgte lynhurtigt gulduret på hans håndled. 3 minutter. 3 minutter var ikke nok til at undersøge nogens baggrund, finde en far eller overhovedet bare skænke et glas vand. 3 minutter var nok til at træffe en beslutning, der kunne begrave ham. Victor Traten rejste sig i sin fulde højde og knipsede med fingrene. En af hans mænd, en vis Lukas, skyndte sig at hente en pude fra sofaen i stuen. Victor pegede på sædet lige til venstre for sig. Den plads, som Anton skulle have siddet på. Sæt hende der. Hed stolen. Så han på pigen, og hans stemme faldt i det fløjsbløde leje, han brugte, når han ville sikre sig, at noget blev husket for resten af livet. Hør godt efter, lille ven. Du sætter dig i den stol. Du skal oversætte hver ord, de siger til dansk, og hver ord, jeg siger til russisk. Hvis du gør det godt, går du herfra med flere penge, end du nogensinde har set. Hvis du laver en fejl, med vilje eller ved et uheld, dør vi begge to i dette lokale. Forstår du, hvad jeg siger til dig? Pigen nikkede beslutsomt, som en soldat nikker. Victor vendte sig om for at tage plads for bornen. Han havde taget præcis et skridt, da han mærkede det, den mindste berøring mod stoffet på hans jakke, knap nok mere end en sommerfugl, der rører ved hans ærmekant. Han så ned. Pigens små fingre havde grebet fat i kanten af hans ærme. Signor, det ord fik hans hjerte til at springe et slag over. Hun havde ikke sagt det på dansk. Hun havde sagt det på italiensk med den bløde, romerske sprogmelodi, som hans egen bedstemor brugte, når hun ville have ham til at høre efter. Og sætningen, hun valgte bagefter, viskede hun så lavt, at kun han kunne høre den skjult af lyden fra stolen, der blev rykket på plads bag ham. De vil slå dig ihjel. Jeg hørte det uden for elevatoren. Hele Victors krop blev kold på den langsomme, kontrollerede måde en søfryser til helt nede fra bunden af. Han bevægede sig ikke. Han kiggede ikke ned. Han holdt sit ansigt fuldstændig ubevægeligt. For 6 mænd i lokalet holdt øje med ham, og mindst en af dem, det forstod han nu, spejdede efter det mindste tegn på panik. Han bøjede hovedet en smule, som om han rettede på sin krave, og svarede på det samme lave, dæmpede tysk med en mund, der næsten ikke bevægede sig. Hvem? Pigens fingre gav ikke slip på hans ærme. Russerne, og en af dine egne mænd har en kode. Ravnen flyver 3:00. Jeg hørte ham sige det 2 gange. Manden ved siden af ham grinede. Hver eneste muskel i Victors ryg blev til jern. Han tillod sig, i nøjagtigt et sekund,
at lade blikket glide hen over lokalet, som om han talte stolene. Hans øjne landede, uden at det så ud til, at han stansede på Morten Dahl. Morten Dahls vidde. Det var ikke en synlig sved, intet en fremmed ville bemærke, men Victor havde kendt Morten i 12 år. Han havde set ham bevare roen under skyderier til begravelser, og den nat de begravede hans egen bror i en lavbygning i Glostrup. Morten Dahl svedte ikke i et rum på 20 grader, medmindre noget han ikke kunne kontrollere, var lige ved at ske. Victor så igen på pigen og lagde sit ansigt i det milde, overbærende smil, som en rig onkel viser mod en vildfaren pige. Hvad hedder du, skat? Hun mødte hans blik uden tøven. Sofie Bang. Smilet på Victor Linds ansigt var ikke en millimeter. En svagere mand ville have tabt sit glas. En svagere mand ville have taget et skridt tilbage. Victor var gennem år og slægt blevet trænet til at tage imod et slag, uden at det kunne ses på hans ansigt. Men indeni gik noget i stykker. Bang. Han havde ikke hørt det navn udtalt i 6 år. Han havde personligt givet ordre til at slette det navn fra registrene i 3 lande. Han havde selv begravet det navn i den frosne jord på en kirkegård i udkanten af Albertslund en kold februarmorgen, hvor himlen havde farve som et pistolløb. Bang. Hoveddøren til lokalet blev åbnet. 3 roséer trådte ind. Dmitrij Bulov gik forrest. Et bjerg af en mand, klemt ned i et jakkesæt med farve som våde skifer, han skallede isse skinnende under lysekronen, og et smil, der viste alt for mange tænder til at være behageligt. Bag ham gik 2 mænd med hænder, der så ud til at have brækket flere knogler, end de nogensinde havde givet håndtryk til. De satte sig på den anden side af bordet uden at tage overtøjet af, og Bulovs blev øjne kigget rundt i lokalet en enkelt 2 gange, før de stoppede ved den lille skikkelse, der sad i den enorme stol ved siden af Victor. Et lyst øjenbryn blev løftet. Hvem er hun? Spurgte Bulov. Sofie kom i forkøbet, inden Victor nåede at svare. Hun foldede hænderne i skødet som en skolepige til en eksamen og svarede på et blidt og tydeligt russisk. Jeg er her. Linds tolk. Den sædvanlige blev syg i morges. Bulov iagttog hende i et langt øjeblik, lagde sig hovedet tilbage og lå. Et kort bjef, der fik glassene på bordet til at klirre. En lille pige, Victor. Sender du en lille pige til at tale med mig? Er det her en fornærmelse eller en joke? Victor smilede det smil, han havde øvet sig på i spejlet. Han lænede sig tilbage i stolen og slog ud med hænderne. Ingen af det lene. Jeg sender det, der virker. Taler vi om penge, eller taler vi om mine personale beslutninger? Sofie oversatte hvert eneste ord til russisk uden at se på nogen bestemt. Hendes stemme var fast, hendes hænder helt rolige. Bulatovs latter svandt ind til et modvilligt nik. Han åbnede en ledermappe. Forhandlingerne begyndte. I 6 minutter fremlagde russeren sine betingelser, og pigen oversatte dem til dansk med samme præcision som en kirurg, der syr et sår sammen. Hun tøvede ikke. Hun snublede ikke over årene. Hun oversatte Tons ruter, procenter og offshore konti nøjagtigt, som de blev nævnt. Victor svarede. Hun vendte strømmen og sendte hans svar tilbage til russeren, rene og præcise. Markus Danielsens fingre trommede lydløst mod sit lår. Så nåede Bulatov til den del, der virkelig betød noget. Han lænede sig frem, sænkede stemmen og sagde den sætning, som hans 2 mænd havde ventet på. Sætningen, der var blevet aftalt timer forinden på et sprog, som han troede, ingen andre i lokalet forstod. Levering i Reduka klokken 3. Mine mænd vil give dem en varm velkomst. Det var planen for en massakre. Redok var en tom kaj efter mørkets frembrud, og en varm velkomst var bannerjagen for det beskidte arbejde. Victor ville dukke op klokken 3 om natten med 6 af sine bedste mænd, og ingen af dem ville vende levende tilbage. Sofie vendte sit lille ansigt mod Victor. Hendes blå øjne mødte hans i et halvt sekund længere, end en tolk burde tillade sig, og hun talte på et strålende, roligt dansk. Bulov foreslår levering klokken 5 ved hovedkajen i Nordhavn. Han siger, at hans folk vil tage imod jeres hold på en venskabelig måde, med håndtryk for at besegle det nye partnerskab. Forkert tidspunkt, forkert sted, forkert resultat. Valdemar blinkede ikke, han så ikke på hende. I løbet af et enkelt hjerteslag forstod han, at denne 7-årige pige lige havde forvandlet hans dødsdom til en middagsinvitation. Han vendte hele sin opmærksomhed mod Bulov og smilede endnu bredere. Fremragende. Klokken 5, Nordhavn. Vi accepterer. Mit folk sætter pris på en varm velkomst. Sofie oversatte aftalen tilbage til russisk med det præcise tidspunkt og sted, som Bulov oprindeligt havde foreslået, så Bratva-chefen hørte sin egen plan gengivet uden ændringer. Bulov nikkede tilfreds i troen på, at fælden stadig var sat til klokken 3 på Refsaløen. På den anden side af bordet rystede Markus Davidsens hånd, da han rakte ud efter sit glas vand. En enkelt dråbe faldt på det mørke træ. Han tørrede den hurtigt væk,
Men Valdemar havde allerede set den. Kontrakten blev underskrevet. Bulovs fyldepen krassede mod et stykke papir, der ikke længere betød noget. Valdemar rejste sig. De to mænd gav hinanden hånden. Russeren smilede som en ulv, der allerede har smagt på foråret. Vi ses snart, Victor. Snart, svarede Victor. Russerne gik ud. Døren lukkede i med et klik, og Victor Møller vendte langsomt hovedet mod pigen ved siden af sig, hans øjne helt udgrundlige. Victor sagde ikke noget i lang tid efter, at døren var lukket. Han så på Sophie, som en mand ser på en latpistol, han lige har fundet i sin egen lomme. Så løftede han en finger. Ud med jer alle sammen. Hans folk tøvede. Mads Krog begyndte at rejse sig og rakte ud efter sin mappe, mens hans ansigt var lagt i folder af høflig bekymring. Victor, vi burde lige samle op på det her. Kan jeg blive? Og Mats, gør bilerne klar nede på gaden. Jeg kommer, når jeg er færdig. Mats kæbe strammedes under kinderne. Han åbnede munden, lukkede den igen og gik ud sammen med resten af jakkesættene. Døren lukkede i med et klik for anden gang på 10 minutter, og den stilhed, der fulgte, var anderledes end før. Der var kun 3 personer tilbage i lokalet. Victor, gamle Thomas og pigen i den alt for store frakke. Victor trak en stol hen for at sætte sig over for hende, så hans knæ næsten rørte hendes slidte kondisko. Han hvilede underarmene på lårene med afslappede hænder, og da han talte, var hans stemme mildere, end hans mænd havde hørt den i årevis. Sophie, se på mig. Hvad vil du ellers? Hun slugte spyt, mens hendes små hænder klemte om bamsen i hendes skød. For første gang siden hun var trådt ind i lokalet, krakelerede fagkaden, og Victor så den skræmte lille pige nedenunder. Jeg er i problemer her. Nej, tværtimod. Men jeg har brug for sandheden, hele sandheden. Hun trak vejret ujævnt, og så kom ordene i en hvisken, der fyldte hele lokalet. Jeg har boet i kælderen. Deres kælder inde i fyrrummet under bagtrappen, hvor køkkenventilationen blæser varm luft ud. I næsten 3 måneder. Gamle Thomas gispede lavt bag hende. Victor reagerede ikke. Jeg stjæler ikke her. Kun brød fra bageren på den anden side af gaden. Og kun når fru Jensen lægger det på vindueskarmen. Hun ved det godt. Hun lader bare som ingenting. Jeg sover på pap, og jeg lytter, fordi aftrækskanalen bringer stemmerne fra selskabslokalet ovenpå herned. Mændene, der spiser derinde, taler mange sprog. Jeg forstår næsten dem alle sammen. Victors hals snørede sig helt sammen. Hvor mange? Russisk, tysk, italiensk, engelsk og en lille smule fransk. Min mor lærte mig det. Hun sagde altid, at sprog var de eneste sikre penge, en pige kunne bære rundt på. Hvad har du hørt, Sophie? Hvilke ord? Hun bed sig i underlæben og begyndte så at ramse op. Ravnen flyver 3. Den røde lampe er tændt. Skakbrættet er faldet. Høsten kører gennem Padborg på tirsdag. Hilden fra Vesterbro besøger man ikke før livaen er ryddet. Gamle Thomas trådte et halvt skridt tilbage og støttede sig til bordkanten. Alt liv og farve var drænet fuldstændig ud af hans ansigt, og hans læber var askegrå under det hvide overskæg. Hun så på Victor med et ansigtsudtryk som en mand, der ser guldet kollapse under fødderne på sit eget barnebarn. De sætninger, sagde Victor, og hans stemme var hæs. Præcis de sætninger. Kun 5 mand i hele organisationen kender de koder. Dig, mig, Markus, Lukas og ham i Aarhus. Victor vendte ikke hovedet. Jeg ved det, Victor. Det betyder. Jeg ved, hvad det betyder. En forræder i den inderste kreds. En, der sad ved dette bord i dag og smilede med udsigt til en forgiftet aftale på $80 millioner. Victor lukkede øjnene et sekund, før han åbnede dem igen og fokuserede på pigen. Han rensede sin stemme for et hvert spor af vrede, før han talte. Sophie, har du et hjem at tage tilbage til? Pigen rystede på hovedet. Hendes øjne blev våde, men tårerne trillede ikke. Hun havde på et eller andet frygteligt tidspunkt lært, at tårer kostede mere, end de var værd. Nej, min mor døde for 1 år siden. Den dame, de sendte mig hen til, solgte mig videre til en anden, og så stak jeg af. Jeg har ikke nogen. Victor rakte langsomt hånden ud og rørte forsigtigt ved den lille bamse, hun holdt under armen. Bare for at berolige hende, bare for uden ord at sige, at hun ikke længere var alene. Hans fingre strejfede det cremefarvede bånd om bamsens hals, og så han dem, 2 bogstaver broderet med omhyggelig guldtråd, slidt af mange års berøringer fra små hænder. IB. Victors hånd trak sig tilbage fra bamsen, som om han havde brændt sig. Han rejste sig uden et ord. Han så ikke på de brodede bogstaver igen. Det behøvede han ikke. Han genkendte de 2 bogstaver i netop den tråd fra en broder i forretning i Prag, som han selv havde sendt en kvinde til for 6 år siden. Da hun dengang havde beklaget sig over, at hendes datters bamse var ved at gå i syningen, havde gamle Tommy iagttaget hans ansigt og undladt at stille spørgsmål. Tommy, sagde Victor med dæmpet stemme, tag personale i elevatoren.
Få Lasse til at køre den blå siden frem, ikke Mercedesen. Vi tager hen til huset på Rosenvængets Allé. Det sikre hus. Nej. Tårnet. Nej, i nat. Gamle Tommy forstod uden at behøve yderligere forklaring. Han greb sin stok, lagde den varm, rynkede hånd på Sofies skulder og ledte hende mod baggangen. Victor fulgte efter 4 skridt bagefter, med øjnene stift rettet mod den lille ryg, der hoppede op og ned indeni den alt for store frakke, og hvert skridt føltes som at været gennem noget dybt og koldt. Det sikre hus på Østerbro var et smalt murstensbyhus uden navn på dørtelefonen. Indenfor var alt præget af tavst træværk og dæmpet gylden lys fra lamperne, den slags hjem, der lod som om det tilhørte en pensioneret professor. Victor overlod Sofie til husholdersken fru Elise med 2 milde instrukser. Et varmt bad, et ordentligt måltid mad og gæsteværelset på anden sal. Sofie adlød uden at gøre modstand, med bamsen presset tæt ind mod sin kind, mens hendes blege øjne dvældede ved Victors ansigt den sidste gang, før døren lukkede i bag hende. Victor gik ind i biblioteket og låste døren. Han stod midt i rummet i et helt minut uden at røre sig. Så gik han hen til bogrålen, greb ind bag de læderindbundne udgaver af Dante og trak i det bronzehåndtag, der frigjorde det skjulte panel. Væggen åbnede sig med et svagt, mekanisk suk og afslørede det gamle pengeskab, han ikke havde rørt i årevis. Kombinationen vendte tilbage til hans fingre, som om tiden slet ikke var gået. I en deni lå der pas, i henhav obligationer, en pistol med lyddæmper og en Manila-kuvert, der var ældre end resten. Han tog kuverten ud, satte sig i den højrykkede lænestol ved den kolde kamin, og først der åbnede han den. Et fotografi gled ned i hans håndflade. En kvinde, der stod på trappen foran Statens Museum for Kunst og lå. Et par solbriller skubbet op i hendes askeblonde hår. Elena Back. En nok 30 år på fotografiet. Født i Tyskland, opvokset i Rusland, talte 7 sprog flydende, og i 3 år var hun den mest pålidelige oversætter i Madsen-organisationen. Hun læste Dostojevskij på originalsproget med en espresso i hånden. Hun havde rettet på hans udtale af hans egen bedstemors dialekt. Dengang under en voldsom snestorm i Oslo havde hun holdt sig vågen i 3 timer i træk for at oversætte en gidselsforhandling, der endte uden et eneste skud. Han havde elsket hende på den tavse og aldrig indrømmede måde, som en mand, som ham havde lov til at elske noget på. Og så kom vinteren for 6 år siden, en hvisken under en middag i Nordsjælland, et lækket dokument, navnet på en kontaktperson hos NSK, som kun 3 personer burde have kendt til. Markus Poulsen var dukket op i hans arbejdsværelse den aften og havde lagt beviserne på bordet, side for side med dyb stemme og faste øjne. Hun har solgt os, Victor. Hun giver dem det hele. Du ved, hvad der skal gøres. Victor havde stirret på papirerne, indtil årene mistede enhver betydning. Så havde han lavet tegnet, det mindste nik af den slags en mand giver, når han ikke kan stole på sin egen stemme. Markus havde ordnet det personligt. Markus var kommet tilbage 2 dage efter, stadig med sne på frakken, og havde sagt de ord, som Victor lige siden havde båret i sit bryst som en sten. Det er ordnet. Hun havde ingen familie, indtil at rydde op efter. Victor lukkede øjnene. Fotografiet rystede mellem hans fingre. He rejste sig og gik langsomt op til døren til gæsteværelset ovenpå. Han åbnede den ikke. Han pressede sin flade hånd mod træet og kiggede gennem den smalle sprække for neden, hvor lyset slap ud. Sofie Bæk så oven på tæppet, fuldt påklædt med bamsen under hagen. Under lampens bløde lys var hendes ansigt, Elenas ansigt, blot formet i en mindre udgave. Victor Madsen faldt på knæ på guldtæppet uden for døren, pressede panden mod træet og viskede ind i stilheden i et hus, der havde gemt på alt for mange hemmeligheder. Gud tilgiv mig, hvad har jeg gjort? På den anden side af havnen, i et vinduesløst lokale på 11. sal i NSK's kontorbygning i København, herskede en helt anden form for stilhed. Væggene var dækket af fotografier, 7 3D i alt, arrangeret i en opadgående pyramide med et navn øverst, og et ansigt, der kiggede ned på alt det andet, Victor Madsen. Den særlige efterforsker, Signe Ravn, stod foran tavlen med en kop lunken kaffe i den ene hånd og en rød tusch i den anden. Femok 3 år, brunt hår samlet i en stram hestehale. En grå buksedragt, der var 2 sæsoner forældet. Hun havde jagtet Madsen-familien i 2 år. Hun havde ofret et ægteskab, et knæ og næsten hele sit syn på de savsmapper, der lå i stakke bag hende. Operation Jernæver var ikke bare hendes opgave. Den var blevet den målestok, hun målte hver eneste vågen time med. Den sikre linje på hendes skrivebord summede. Hun stillede kaffen fra sig og krydsede rummet i 3 skridt. Den krypterede telefon viste et enkelt ord på skærmen. Krage, hendes pulsdag. Krage var den informant, hun havde plejet i 18 måneder. Den meddeler,
der havde givet hende alt fra tidsplaner for lagerbygninger til 3 anklageskrifter på mellemniveau. Krage ringede aldrig, medmindre noget havde ændret sig. Hun tog den og sagde, tal. Stemmen i den anden ende var lav og anspændt. Lyden af en mand, der talte fra en trappeopgang med det ene øje stift rettet mod døren. Der er en pige, Ravn. En pige på 7 år. Hun kom ind til vores møde i København i dag og oversatte russisk, som om hun var født i Kreml. Kender de vores interne koder? Alle sammen. Sines tusch frøs over tavlen. Hvad mener du med alle sammen? Jeg mener, Kraven flyver klokken 3. Jeg mener den røde lampe. Jeg mener skakbrættet. Hun remsede dem op foran Victor og gamle Tommy. Hun er ikke bare en oversætter, Ravn. Hun har aflyttet os i månedsvis. Hun ved ting, som jeg ikke engang aner, hvordan hun ved. Signe sank ned i sin stol. I 2 år havde hun let efter en sprække i Madsen-muren, der var bred nok til, at hun kunne sætte et brækjern i. Aldrig i sine vildeste strategiske fantasier havde hun forestillet sig, at den sprække ville vise sig i form af en pige på 7 år. Et børnevidne, en børnetolk, en lille pige, der ved et rent overlevelsesmæssigt tilfælde havde opsuget hele det kryptede ordforråd fra en af Danmarks farligste kriminelle organisationer. Hvor er hun nu? Spurgte Signe. Victor tog hende med. Nej, til tårnet. Han skjuler hende. Hvis du når frem til hende, før han sikrer hende, kan du få hende over på vores side. Hun vil tale. Ravn, hun er et barn. Hun vil tale med enhver, der lægger et tæppe over hendes skuldre og tilbyder hende en juicebrick. Hvor Markus? Der opstod en kort, ubehagelig stilhed i den anden ende på grund af brugen af hans rigtige navn. Signe lod ikke længere, som om hun ikke vidste, hvem Krage var. Rosenvængets Allé på Østerbro, mellem Klassensgade og Søerne. Byhuset med det sorte jernitter og gaslampen udenfor. Intet navn på dørtelefonen. Det er hans sikre hus på Østerbro. Han er der sammen med hende lige nu. Gamle Tommy, en husbestyrerinde, måske 2 vagter i baggrunden. Signe var allerede i gang med at skrive. Bliv på linjen. Hun åbnede den sikre kanal til den taktiske afdeling, og hendes fingre fløj over tastaturet, mens hun udformede operationsordren. Sikring af vidne, høj værdi, mindreårig kvinde, 7 år. Ikke letal prioritet. Subjektet Madsen skal anholdes om muligt, og konfrontation skal undgås, medmindre der trækkes våben. AKS indsættes klokken 4 om morgenen. Stormløb. Hun tog telefonen igen. Klokken 4 om morgenen. Markus, hold dig væk fra gaden. Du må ikke kontakte mig før bagefter. Forbindelsen blev afbrudt. Signe Ravn lænede sig tilbage i stolen, og for første gang i et år tillod hun sig selv et lille koldt smil. 2 år med aske og blindgyder. Og i nat ville hun hente en lille pige ind over tærsklen. En pige, der kunne brænde hele imperiet ned til grunden. Imens 5 kilometer mod nord sad Victor Madsen på gulvet ved siden af sengen i gæsteværelset. Sophie trak vejret roligt i lampens skær. Hendes lille hånd var faldet til ro over bamsens ansigt, og de gyldne bogstaver hævede og sænkede sig i takt med hver langsomt åndedrag. Victor rørte sig ikke. Han havde ikke bevæget sig i en time. I lampens varme, gyldne skær lignede hans ansigt en mand, der lå på knæ i sin egen grav. Så vibrerede hans taletidstelefon mod trægulvet. Han kiggede ned, gamle Tommy. 4 krypterede ord, øjne på huset. Victor stod oprejst, før vibrationen var stoppet. Han lod telefonen glide ned i jakkelommen, åbnede døren til værelset og krydsede guldtæppet med 3 lydløse skridt. Hans hånd fandt Sophies skulder i det dæmpede lampelys, fast men blid, som en far, der vækker sit barn i et brændende hus. Sophie, luk øjnene op. Se på mig. Hun blinkede forvirret op mod ham med øjenvipper, der stadig var tunge af søvn. Onkel Victor, er det morgen? Nej, min skat. Hør efter, vi bliver nødt til at tage afsted lige nu. Tag din frak på. Behold bamsen hos dig. Lad være med at tænde lyset. Noget i hans stemme skal direkte igennem hendes søvntog. Sophie satte sig op i sengen og pressede bamsen ind mod sit bryst, mens hendes små, bare fødder rørte det kolde guld. Hun svøbte sig i den enorme uldfrakke uden at sige et ord, og Victor forstod i det øjeblik, at her var en pige, som havde øvet sig i at flygte midt om natten langt flere gange, end nogen pige på 7 år nogensinde burde. Han tog hendes frie hånd, og hendes fingre lukkede sig om hans. De var så små i hans håndflade, at det tog vejret fra ham et kort øjeblik. Bliv tæt på mig. Hvis jeg stopper, stopper du. Hvis jeg løber, løber du. Ikke en lyd. Hun nikkede. De var øverst på bagtrappen, da den første lyskægle skal gennem vinduet til biblioteket i stuetagen. Hvid, præcis og disciplineret. Så fulgte en anden og en tredje, der spredte sig i en vifte mod gardinerne ud mod gaden i et systematisk, fejende mønster. Aktionsstyrkens taktiske lysmønster. Han havde studeret manualerne. Victor ventede ikke på at få det bekræftet.
Han løftede Ida op i sin venstre arm, pressede hendes ansigt ind mod sin skulder og tog de smalle trætrapper ned mod kælderen 2 trin ad gangen. Fru Poulsen kom til syne i en døråbning ved foden af trappen, i morgenkåbe ud over natkjolen og med et nøglebund i hånden. Hun stillede ingen spørgsmål. Hun havde arbejdet for Victor i 11 år. Hun låste blot jerndøren op bagerst i vindkælderen og trådte til side. Tunnelen fører til baggården bag renseriet på Østerbrogade. Gamle Thomas venter allerede. Hej. Møller, se at komme afsted. Victor kyssede fru Poulsens grå hår i forbifarten. Tunnelen var kold og lugtede af fugtig mursten. Ida holdt armene tæt slynget om hans hals, med bamsen klemt inde mellem dem. Halvvejs igennem hørte de det første råb ovenfra, dæmpet af betonen. En voldsom indtrængen støvler mod trægulvet et børneværelse, der blev gennemsøgt et minut for sent. Døren ud til baggården gled op på velsmurte hængsler. København klokken 3:47 om natten var en helt anden by. Våd asfalt, dampende riste og gult natriumlys, der badede murstene i sit skær. Den sorte siden holdt i tomgang ved kantstenen. Lygterne var slukket, og motoren viskede svagt. Gamle Thomas holdt bagdøren åben, med et alvorligt ansigtsudtryk under hattens skygge. Skynd dig, Victor, skynd dig afsted. Victor løb. Idas lille krop bumpede op og ned mod hans bryst for hvert skridt, og et sted mellem det 3. og 4. skridt strammede hun grebet om hans hals med en tillid, hun ikke havde vist nogen siden sin mor. Victor mærkede det gennem uldfrakken, gennem huden over sin ribben, og noget dybt inde i ham rørte på sig, noget der ikke havde noget navn. Hun kastede sig ind på bagsædet. Tommy smækkede døren i. Sedanen kørte afsted uden lys det første stykke vej, før den gled ind i trafikken som en helt almindelig familie på vej sent hjem. 2 gader tilbage svingede den første vogn fra politiets aktionsstyrke ind foran det forkerte hus. I det lune mørke på bagsædet begyndte Sofie at græde. Ikke højt, bare en stille uafbrudt og udmattet gråd, som vidste, at hun havde holdt det inde i timevis. Hendes ansigt borede sig ind mod Victors jakkeopslag. Hvorfor jager de mig? Hvad har jeg gjort? Victor så ned på hendes gyldne hår, og hans egen stemme lød fremmed i hans ører. Fordi du er noget særligt, lille ven. Alt for specielt til, at denne verden vil lade dig være i fred. Den gamle Tommys øjne mødte Victors i bakspejlet. Victor gav ham et enkelt, tavst nik. Tommy drejede rettet mod øst, langt væk fra alle de sikre huse, som Markus Lindberg kendte til, mod et lejlighedskompleks på Amager, som kun Tommy selv nogensinde havde sat sin ben i. Victor lænede hovedet helt tæt ind til Sofies ører. Tommy, så snart vi er fremme, vil jeg have en fuld undersøgelse af Markus. Bankkonti, telefoner, møder. Jeg vil vide alt om hvert eneste åndedrag, han har taget de seneste 2 år. Ja her. Byen gled forbi uden for de tonede ruder. Et sted mellem Langebro og det første grå skær af daggry blev Sofies gråd langsommere, før den helt ophørte. Hendes hoved blev tungt mod Victors skulder. Hendes vejtrækning faldt til ro i den lange, regelmæssige rytme hos et lille barn, der for første gang i et år havde våget at lukke øjnene i armene på et. Morgenen mødte dem i en lejlighed på 3. sal over et tyrkisk bageri på Nørrebro. Den slags bygning med afskællet maling i opgangen, gammel stuk og en radiator, der vasede som en gammel kat. Soliset trængte ind gennem de tynde, gule gardiner. Sofie så sammenrullet på den smalle sofa, med det ternede tæppe trukket helt op til hagen og bamsen under armen. Mats havde slet ikke sovet. Han havde brugt timerne mellem 4 og 7 på at holde øje med gaden gennem en sprække i gardinet, mens hans pistol med lyddæmper lå på vindueskarmen ved siden af en kold kop kaffe, som Thomas havde stukket i hånden på ham. Da den første solstråle strejfede Sofies kind, rejste Mats sig lydløst og gik ud i det lille køkken. Han havde ikke lavet mad til et andet menneske i 22 år. Han fandt nogle æg i køleskabet, en pakke smøre og et toastbrød, der næsten havde overskredet udløbsdatoen. Han stirrede på tingene i et langt øjeblik, som var de våben, han aldrig havde lært at afsikre. Han slog 4 æg ud på en pande, der allerede var alt for varm, fordi han havde glemt at skrue ned for blusset og smørret syede hidsigt og blev helt sort i kanterne. Han brændte en knog på håndtaget. Han forsøgte at redde æggene med en gaffel. Gaflen skrabede mod sliplet overfladen. Brødet røg i brødristeren. Han trykkede håndtaget ned og vendte om for at røre rundt i noget, der ikke længere kunne røres. En stemme bag ham sagde på et engelsk med en accent, der sidrede af munterhed. Onkel Victor, du laver virkelig elendig mad. Han vendte sig om. Sofia stod i døråbningen til køkkenet i en gammel t-shirt, som Tobias havde fundet til hende, og kanten nåede hende helt til knæene. Hendes hår lignede en fugklæde. Hendes øjne rummede for første gang, siden han mødte hende, noget andet end frygt. De rummede latter.
En svag trækning gik gennem Victors mundvig. Så slap der, helt uden tilladelse, en kort, rusten og vantro lyd ud af hans bryst. En latter, en ægte latter, af den slags han ikke havde udstødt i så mange år, at den overraskede ham selv mere, end den overraskede hende. Ikke at være råd, min pige. Det må jeg indrømme. Min mor lavede altid røræg med mælk og en knivspis salt bagefter. Nej, din mor var klogere end mig. Alle er klogere end dig, når det gælder æg. Han smilede til hende, skrabede de brændte rester over på 2 forskellige tallerkener, lavede stenhårdt ristede brød ved siden af og bar dem hen til det lille bord ved vinduet. Sofia kravlede op på en stol. Hendes fødder kunne ikke nå gulvet. De spiste i en rolig, uforhastet stilhed. Sofia skubbede de mindst brændte stykker over til den ene side af tallerkenen med sin gaffel og arbejdede udenom dem med den høflige tålmodighed, der kendetegner et barn, som har oplevet ægte sult og har lært ikke at spille mad, selv når det næsten er uspiseligt. Efter et stykke tid talte hun uden at se op. Min mor lærte mig russisk, fordi hendes mor var fra Sankt Petersborg. Hun lærte mig tysk, fordi hendes far var fra Dresden. Hun sagde altid, sproget er nøglen til alle døre. Valdemar lagde langsomt sin gaffel. Din mor lyder som en usædvanlig kvinde, Sofie. Det var hun også. Han ventede. Han ville ikke presse hende, men Sofie, der stadig stirrede ned i sin tallerken, fortalte det alligevel. En aften kom hun ikke hjem. En betjent dukkede op næste morgen. Han sagde, at der havde været en ulykke. Han sagde, at hendes bil var kørt af vejen i nærheden af en bro, men det var ikke sandt. Hvordan vil du det, skat? Hendes lille hånd klemte hårdt om gaflen. Fordi den aften før politiet kom der andre mænd til vores lejlighed. 2 af dem i sorte frakker. Jeg burde have sovet. Jeg gemte mig i klædeskabet bag mors kjoler. Jeg hørte en af dem sige, det er klart, der er intet tilbage at rydde op. Den anden grinede. Jeg blev i skabet, til solen stod op. Valdemars hånd knugede så hårdt om gaflen, at metallet bøjede. Han havde givet den ordre. Han havde givet den med et enkelt nik i et panelbeklædt kontor på en snevejsnat, og Marcus Donovan var gået ud i kulden for at udføre den. Og i 6 år havde Valdemar troet, at Elena Basser, datteren, var død. Marcus havde svoret det. Marcus havde set ham direkte i øjnene og svoret det. I hans frakkelom vibrerede telefonen. Han rejste sig, gik ud i gangen og svarede med dæmpet stemme. Tal. Den gamle Tommys stemme lød som grus og anger. Jeg har undersøgt sagen. Efter moren kom pigen hen til en tante i Næstved. Tanten var misbruger. Hun solgte pigen for 6.000 kroner til en mand, der styrede et netværk i Odense. Sofie flygtede den nat, de forsøgte at flytte hende. Hun tilbragte de næste 5 måneder helt usynlig. Victor, jeg har set meget i mit liv, men det her, det gør ondt. Victor lukkede øjnene. Vægten holdt ham oppe. Fortsæt med at grave i Marcus. Jeg er allerede på sagen, chef. Han afbrød opkaldet. Da han kom tilbage til køkkenet, havde Sofie skubbet sin tomme tallerken til side. Hun betragtede ham med de blå øjne, og sollyset gennem gardinet havde givet hendes hår præcis den samme gyldne nuance, som hendes mor havde på det billede, der lå låst inde i et pengeskab på den anden side af kanalen. Hun talte dæmpet, som om hun allerede frygtede svaret. Onkel Vincent, du er et godt menneske, ikke? Vincent svarede ikke på hendes spørgsmål. Det kunne han ikke. En mand, der lige havde indset, at han havde givet den ordre, der gjorde pigen foran ham forældreløs, har ingen ret til at give et rent svar på, om han er et godt menneske. Han strækkede blot hånden hen over det lille bord og strøg en hårtot om bag hendes ører. Sofie, som havde afkodet hans tavshed, ligesom hun afkodede ethvert sprog, pressede ikke på. Hun gled ned fra stolen og bar sin tallerken hen til vasken, hvor hun stillede sig på tæer for at sætte den her i. Vincents telefon vibrerede igen. Gamle Tommy med en lav stemme, der sidrede akut alvor. Kom herned, Vince. Du er nødt til at se det her med dine egne øjne nu. Vincent bad fru Kobak, den tavse ungarske enke, der ejede ejendommen og havde været Tommys hemmelige ven i 3 år, om at passe på Sofie. Bagefter tog han bagtrappen i 2 skridt ad gangen ned til bageriets lagerrum, som Tommy havde omdannet til et midlertidigt operationscenter. En bærbar computer lyste op oven på en omvendt blomsterkasse, omgivet af 2 engangstelefoner, en stak udskrifter og en billig scanner. Tommy sad foroverbøjet på en bænk med brillerne helt nede på næsetippen og sit hvide hår ulet. Se her, 3 faner på skærmen, 3 offshore-konti, Caymanøerne, Nevis og en stråmandsstruktur på Cypern, som det lykkedes Tommy at pille fra hinanden med hjælp fra en mand, der længe havde skyldt Vincent en tjeneste. Den første, sagde Tommy og prikkede på skærmen med en knortet finger, diskrete indbetalinger gennem 20 måneder. Små beløb, altid i den samme uge hver måned.
Det der er efterretningstjenestens værk, betalinger til meddelere, PET, der vasker penge gennem en mellemmand i Esbjerg. Kan du se den referenskode? Jeg kørte den op mod en sag fra Justitsministeriet for 2 år siden. Præcis samme mønster. Den anden er direkte fra Bulov. Bratvaren gider ikke gang at skjule det. 6 overførsler på 14 måneder. Den sidste var for 11 dage siden. 200.000. Et forskud på et eller andet. Den tredje, det var den, der vendte min mave fuldstændig på vrangen Vince. Han har trukket penge ud af vores egne regnskaber fra Byggeforbundet, fra Sydhavnens havnefront, fra vagtskifterne på havnen. Små bidder, altid under radaren, men det løber op i næsten 4 millioner på 2 år. Vincent stirrede stivt på skærmen. Hans ansigt bevægede sig ikke. Et sted dybt inde i ham smækkede en dør i, som havde stået på klem i 6 år. Markus. Hele de seneste 6 års puslespil faldt på plads i Vincents hoved på et enkelt åndedrag. Lekagen om Elena. Det havde aldrig været Elenas lekag. Likvideringerne, der var sket alt for hurtigt efter bestemte, lavmælte møder. De 2 topfolk i Malmø, der var gået direkte i bagholdsangreb en uge efter møder, som kun den inderste kras på 5 havde deltaget i. Politiets beslaglæggelser i Nordhavn, hvor de altid på forunderlig vis missede de containere, som Markus personligt havde planlagt. Vincent kiggede op mod loftet i et langt øjeblik. Hent Esben, hent Luca, hent Pali fra Vestegnen, ingen andre, ingen skriver noget ned. Vi mødes på autoværkstedet bag Sydhavnen om en time. Forstået. En time senere, i baglokalet på et værksted, der officielt restaurerede gamle Cadillacer og lugtede af motorolie, sad 4 mænd omkring et rustent metalskrivebord. Vincent lagde det frem på 12 sætninger. Ingen argumenterede imod. Ingen spurgte, er du sikker? Mænd som dem havde tolket de samme tegn som Vincent, og i månedsvis havde de slugt den samme kolde tvivl. Vi lægger en fælde ud, sagde Vincent, rødover. I morgen aften, det samme lavehus, som Bulov tror, han skal købe. Markus tager med os til overdragelsen. Lad ham bare tro, at planen stadig er hans. Tommy er det udstyr, jeg bad om blevet placeret i hans bil, hans ur og bag på hans telefon. 3 kontaktpunkter. Bekræftet. Vi hører ham tydeligt. På den anden side af havneindløbet i nøjagtig samme øjeblik sad Markus Donovan i en Boss Bagerst i en halvtom russisk restaurant på Vesterbro. Dmitri Bulov sad overfor ham. Hans uforbundne håndled hvilede på bordet, og et glas usødet til stod og blev koldt ved siden af en tallerken med uberørte kager. Luften var tyk af cigarettrøg og den lave summen af balalaika-musik fra en højttaler i loftet. Bulovs blev øjne brændte af raseri. 5:00 i morges ved Nordhavn, Markus. Jeg stod der i kulden med 12 mand. Ingen dukkede op. Du lovede mig, at Moratti ville gå lige i fælden som et lam. I stedet ligner jeg en idiot. Det var pigen, Dimitri. Hun ændrede oversættelsen. Jeg så det ikke komme. En lille pige snørede os begge, men jeg ved, hvordan vi fikser det. Bulov lænede sig fremad, og hans stemme sang til en hvisken, der bar vægten af en patron, der allerede var lagt i kammeret. Pigen dør. Det er ikke til forhandling. Og for Morattis hoved på et fad betaler jeg dig $5 millioner, rene penge, overført til lige hvor du vil i verden. Markus tøvede ikke. Jeg ved, hvor de er. Jeg udleverer dem til dig. Giv mig 36 timer. Hvad Markus Donovan ikke vidste var, at 3 kilometer mod nord, i et rustent baglokale, der lugtede af motorolie, lyttede Vincent Moratti til hvert eneste ord af den samtale i realtid gennem en lille mikrofon. Der var syret ind i kraven på Markus' egen frakke. Vincents ansigt var som hugget i sten. Gør alting klar. Hjemme på Nørrebro stillede Sofie sig på tæer ved køkkenvinduet med bamsen presset ind mod brystet. Hun så en sortsand med tonede ruder sætte farten ned, og derefter standse lige på den anden side af den smalle gade. Ingen steg ud. Motoren kørte stadig. Udstødningen virvlede op mod eftermiddagssolen. Sofie klatrede lydløst ned fra vindueskarmen. Hun listede igennem den lille lejlighed og tog den tynde lyserøde klaptelefon, som Vincent havde stukket i hånden på hende i morges, ud af lommen på sin uldfrakke. En enkelt grøn knap, og kun den trykkede hun på. Hendes lille tommelfinger rystede, men hendes stemme var rolig, da han svarede efter det første ringesignal. Onkel Vincent, der holder en sort bil lige nedenunder. Den har holdt der i 7 minutter. Mændene indenfor stiger ikke ud. I den anden ende af røret, i det dæmpede, olielugtende kontor i Sydhavnen, forvandledes Vincent Moratti til et helt andet dyr. Sofie, hør på mig. Er fru Kobak i køkkenet? Så til hende, gul himmel. Hun ved, hvad det betyder. Gå nu. Han var allerede i bevægelse. Tommy var fløjet op fra stolen med bilnøglerne i hånden. Esben og Luca fulgte efter ham med våbnene allerede trukket fra hylstrene. Den sorte sæden, som Vincent sprang ind i,
skred ud af parkeringspladsen i Sydhavnen og rasede ud på Tagensvej med brølende motor. 14 minutter. Det var tidsafstanden mellem Vincent og pigen. 14 minutter var alt for lang tid. I lejligheden på Nørrebro hørte fru Kobak årende gul himmel, og hendes hærdede ansigt stivnede som en skulptur. Hun låste køkkendøren, skubbede egetræsbordet hen foran den i en bevægelse og skubbede Sofie ud i den smalle gang. Løb, Malinkaja. Små steder. Det sagde din mor til dig. Ja, Sofie havde ikke tænkt på sin mors ord i månedsvis, men nu dukkede de op, så klare som hvis Elena stod lige ved siden af hende. Når du er i fare, skal du søge mod det mindste sted. Det mindste sted er det sikreste. Hun skyndte sig afsted. Glasset splintredes nede i opgangen i gadeplanen. 4 mænd i mørke frakker bevægede sig op ad trappen i den gamle ejendom som røg, udstyret med lyddæmper, læderhandsker og jakker i russisk snit. De talte ikke. Marcus Donovan havde givet dem 3 ord og et billede af en lyshåret pige. Pigen først i lejligheden. Sofie løb ned ad gangen, mens bamsen dunkede mod hendes ribben. Hendes små fingre fandt risten til ventilationskanalen i loftet af linnedskabet. Den samme rist, som fru Kobak havde tørret af for 2 timer siden, mens hun nynnede en ungarsk vuggevise bare for en sikkerheds skyld. Sofie trak vasketøjskarmen hen under den, klatrede op, løsnede risten med en styrke, hun ikke anede. Hun besad, massede sig op i metalkanalen og trak risten på plads bag sig. Hun klemte bamsen ind under hagen. Det første dæmpede skud knitrede gennem loftsfliserne, så et andet, og et vindue splintredes indad. En krop faldt om på køkkengulvet, og fru Kobak skreg ikke, for fru Kobak havde kæmpet i Budapest som teenager, og hun var for længst holdt op med at give sine fjender den tilfredsstillelse. Sofie pressede panden mod det kolde metal. Hun kunne ikke trække vejret, hun kunne ikke tænke, så hun gjorde det, mor havde lært hende, når angsten kravlede op i halsen på hende. Hun talte lydløst på tysk, langsomt. 1, 2, 3, 4. Endnu et skud. En mand ude på gangen svor på russisk. Skridt bevægede sig lige under hendes skjulested. Hun kunne lugte hans aftershave gennem sprækkerne. 6, 7, 8, 9. Udenfor, 10 gader mod syd, kørte den sorte sig over for rødt 3 gange i træk. Vincent sad nede på gulvet ved bagsædet og lavede magasiner med hænder, der ikke rystede. Tommy kørte som en mand på halvdelen af sin alder. Luca mumlede rosenkransen for sig selv. Esben tjekkede sikringen på et afsaget havgevær. LV 12, 13, 14. Ved 14 bremsede bilen hårdt op foran opgangen. Vincent var allerede ude, før den holdt helt stille. Han tog bageriets trappetrin i 2 store spring og trappen deroppe i 3. Døren ind til lejligheden var splintret til pindebrænde. Hvad han så derinde, ville han senere nægte at beskrive for nogen, udover at fortælle, at fru Poulsen var død på benene. Han trådte hen over hende og havde sit våben. Den første russer kom til syne om hjørnet til stuen med sin pistol, som han endnu ikke havde nået at løfte helt. Victor skød ham 2 gange i brystet, før han nåede at rette den mod ham. Den anden skød fra badeværelsesdøren, og ham gjorde han det af med sit harlgevær. Den tredje forsøgte at flygte ud gennem køkkenvinduet til brandtrappen, og Lukas plantede 2 kugler i skulderen på ham ude fra gangen. Den fjerde, den sidste, kastede sin tomme pistol efter Victor og sprang ud af køkkenvinduet, før nogen nåede at sigte på ham. Støvler, der trampede jerntrinene ned mod baggården. Stilhed. Lugten af krudt, den metalliske luft af kopper og gips fra en krigszone. Victors ører hylede. Hans hals føltes helt hudløs. Sofia. Sofia. Scott. Svor mig. Det er mig. Stilhed. Han stormede gennem lejligheden. Soveværelse, badeværelse, skab. Bamsen. Hvor er Bamsen? Thomas råbte hans navn bag ham. Lukas råbte hans navn ude fra brandtrappen. Og så et eller andet sted op over ham. Spinkel, dæmpet og rystende som en tændstik i stormvej. Onkel Victor. Victor stivnede. Han kiggede op mod ventilationsristen i loftet på linnedskabet. Victor Storm, som ikke havde fældet en tåre til sin egen fars begrævelse, som ikke havde grædt, da en kugle borede sig gennem hans ribben i et lavehus i Sydhavnen for 12 år siden. Stod under den rist i den ødelagte lejlighed og rakte begge hænder i vejret. Risten gled til side. 2 små, blev arme strækte sig ned mod ham. Bamsen hang slapt fra den ene hånd. Han løftede hende ned, pressede hende tæt ind mod sit bryst, og noget varmt og fremmed brød fri fra hans øjne, og løb ned over de ubarberede stubbe på hans kind for første gang i mere end 20 år. De tog ikke til et andet safehouse. Victor forstod, mens han bar Sofia ned ad de blodplettede trapper med hendes ansigt begravet i hans hals, at hver eneste adresse på papir var kompromitteret. Hver eneste bygning, Marcus nogensinde havde skrevet under på, hvert eneste navn,
Markus nogensinde havde registreret. Det eneste fristed, der var tilbage, var et sted, som ingen i organisationen vidste Victor ejede, fordi han havde købt det for 12 år siden under en afdød kvindes pigenavn. Ambrosevej, et forladt stænskabel på en glemt bakke på Stevens. Klokketårnet var halvt styrtet sammen, de farvede glasruder var dækket af krydtsviner, og trebænkene ventede stadig på en menighed, der aldrig ville komme. Thomas styrede bilen over farebrorene i dyb stilhed. Stefan og Lukas fulgte efter i den anden bil. Sofia sagde ikke et ord under hele turen. Hun klamrede sig til bamsen. Hendes øjne var røde og havde, per der kom ingen nye tårer, da bilen standsede for foden af kapellets trapper. Eftermiddagssolen var ved at synke ned bag novembers nøgne træer og farvede det ødelagte roset vindue i nuancer som gammel vin. Victor bar hende indenfor. Han satte hende på den forraste bænk tættest på alteret og gik på knæ på det kolde stengulv foran hende, så deres øjne var i samme højde. Kapellet lugtede af støv, voks og ting, der ikke var blevet holdt af i lang tid. Sofia, jeg er nødt til at fortælle dig noget, og det kommer til at gøre mere ondt end noget andet, der nogensinde har gjort ondt i dit liv. Men jeg vil aldrig lyve for dig igen, forstår du? Hun nikkede langsomt med begge hænder knudet om bamsen. Victor tog en dyb indånding og lod sandheden slippe ud bid for bid, på samme måde som en mand piller granesplinter ud af sit eget bryst. Han fortalte hende om Elena, den smukke kvinde, der havde siddet 2 pladser fra ham i 3 år og oversat verden for ham til 7 sprog. Han fortalte hende, at Elena havde været den eneste person i hans organisation, han havde stolet ubetinget på. Han fortalte hende om natten for 6 år siden, da Markus Damgaard var kommet ind i hans arbejdsværelse med papirer, fotografier og udskrifter spredt ud over bordet side for side og havde visket årene. Hun sælger os til PET. Victor fortalte hende om den vintermorgen, hvor Mats var kommet tilbage og havde sagt, det er klart, han havde ingen familie, ingenting at rydde op efter. Han fortalte hende, at han havde troet på det, at han havde sørget over den kvinde på den eneste måde, en mand som ham havde lov til at græde på, i stilhed, alene og aldrig åbenlyst. Og at hver eneste oplysning Mats i 6 år havde givet ham om Ellen Bak, havde været en løgn designet til at slette sporene efter en forræder. Det havde været Mats hele tiden. Mats, der lækkede oplysninger til efterretningstjenesten. Mats, der skålede de russiske penge i egne lommer. Mats, der brugte Ellens navn til at dække over sit eget forræderi. Mats, der personligt havde slået hende ihjel på en frossen landevej uden for Aalborg, og bagefter var taget hjem og havde løjet Valdemar lige op i ansigtet. Sofie rørte sig ikke, mens han talte. Hun trak ikke engang vejret. Da han var færdig, var stilheden inde i det lille kapel så dyb, at man kunne høre en duespasser på trætaget 2 etager op. Og så, ganske langsomt, trillede den første tår ned af den lille piges kind og ramte båndet om bamsens hals. Du slog min mor ihjel. Valdemar så ikke væk. Han forsøgte ikke at mildne det, og han rakte ikke ud efter hendes hånd, for han havde ikke fortjent den ret. Det var mig, der gav ordren, skat. De løj for mig. Ja, men det var stadig min ordre. Min mund, mit nik. Det blev ikke visket ud, bare fordi manden, der styrede min hånd, var en dæmon. Hvis du vil have mig, Sofie, har du fuldstændig ret til det. Jeg fortjener hver eneste bid af det had. Du kan bede mig gå ud af den dør og aldrig se på dig igen. Og jeg vil gøre det, for det skylder jeg dig. Stilheden trak i langdrag. Sofie kiggede ned på bamsen i sit skød. Hendes små skuldre rystede. En tår mere faldt, og så en tredje. Hun sagde ikke en lyd. Valdemar blev liggende på knæ på stengulvet. Til sidst løftede hun hovedet, per ikke mod ham. Hun så op forbi alteret, mod det hvælvede loft i det forfaldne kabel, hvor aftenens sidste lys farvede bjælkerne gyldne. Hun kiggede derop i lang tid, som om hun lyttede til en, han ikke kunne høre. Så sænkede hun blikket og så ham i øjnene. Min mor sagde altid noget til mig. Hun sagde, du skal lære forskellen på et ondt menneske og et menneske, der har gjort noget ondt. Hun sagde, onde mennesker mærker ikke tyngden. De lægger sig ikke på knæ, og de siger ikke, jeg fortjener dit had. De griner bare og giver den anden skylden. Hendes stemme var meget svag, men helt fast. Gjorde du noget ondt, onkel Valdemar? Det værste, nogen nogensinde har gjort mod mig, men du ligger på knæ på gulvet. Du fortæller mig sandheden, selvom du kunne have fortalt mig endnu en løgn, uden at jeg nogensinde ville opdage det. Det betyder, at du er et menneske, der har gjort noget ondt, og ikke et ondt menneske. Hun rakte en lille hånd ud og lagde den rystende på hans håndled. Jeg tilgiver dig. Valdemar Poulsen, 7 og 3 år, hersker over et imperium, der strakte sig fra København til Hamburg. En mand, der havde overlevet 2 skud og 3 knivstik, og aldrig havde fældet en tåre som voksen, lagde ansigtet ned i hendes lille håndflade og græd.
Natten faldt på over kapellet. Søren hentede lys fra bagagerummet på den anden bil. Tykke hvide nødlys, som han stillede på række langs det nøgne alter. Lukas kom med tæpper. Gamle Tommy havde en termokande med kaffe og en papirspose med brød med fra en landevejsgro, hvor man ikke stillede spørgsmål. Sofie faldt i søvn på den forreste kirkebænk, svøbt i et uldtæppe med bamsen under armen. Hendes vejtrækning var rolig og dyb for første gang i flere dage. I sakristiet bagest i kapellet bredte Valdemar Poulsen et kort over Sydhavnen ud på et støvet træbord. Tommy, Søren, Lukas, Palle og Sønderjyden, 4 mænd de sidste 4 eller 5 distrikter, han ville satse sit liv på. Han så på dem under de flakkende stæreindlys og vidste, at inden næste aften var omme, kunne 3 af dem være døde. Jeg har været chef i 9 år, sagde han med dæmpet stemme. I 9 år har jeg styret denne familie, som min far styrede den, og som hans far før ham styrede den med våben og med tavshed. Det er det, vi gør. Det er det, vi er gode til. Han satte fingeren på kortet ved Refsaløen, lavebygningen for enden af målen. Men det her er ikke en kamp, vi kan vinde med våben. Ikke mod alle 3 på en gang. Ikke mod Bratvan, efterretningstjenesten og forræderen, der sidder ved mit eget bord. Hvis vi prøver at skyde os ud af det her, vil en af de 3 slippe levende derfra. Og den, der gør det, vil bruge resten af sit liv på at jage den lille pige, der sover på bænken derude. Palle tændte en cigaret. Ingen sagde noget. Så vi vil gøre noget helt andet. Vi vil bruge det eneste våben, Mads Danielsen aldrig har regnet med. Søren løftede det ene øjenbryn. Hvilket? Sproget. Valdemar så op, og under skæret fra stæreindlysene var hans øjne klare og hårdere, end nogen havde set dem i årevis. I morgen aften sender vi en besked til Bullov. Vi fortæller ham, at det første møde var en misforståelse, at Mortensen vil rette op på det, at der er en ny aftale på bordet, og at pengene er blevet fordoblet. Vi beder ham om at komme til René Dovls larebygning i Sydhavnen kl. 11. Flere penge, flere våben, en større hilsen. Bergs ego vil aldrig lade ham sige nej. Tommy nikkede langsomt. Og Markus. Markus tager med mig som min næstkommanderende, som min mest betroede mand. Han tror, han fører chefen direkte ind i et slagtehus. Han tror, han endelig skal indkassere sine 5 millioner, og hele tiden tror han, at det er ham, der har kontrollen. Lukas lænede sig frem, og pigen er imellem os. Pigen oversætter. Det er det, de vil se. En skræmt lille pige, der er sat i sving med at oversætte for de voksne omkring hende. Det er det Berg forventer, det er det Markus forventer. Victors kæber strammedes, men denne gang oversætter hun sandheden. Hun giver mig hvert eneste ord. Berg siger, hvert eneste ord Markus visker, nøjagtigt som det kommer ud af munden på dem. Og til Berg og Markus sender hun kun det tilbage, som jeg giver hende besked på. Hun vrider kniven rundt, uden at nogen af dem overhovedet opdager, at hun allerede har grebet om skæftet. Den livestreamer krypteret til en mail, som Thomas vil omdirigere gennem 3 serverer og aflevere direkte på skrivebordet hos specialagenten Sara Poulsen fra efterretningstjenesten. Hun tror, hun jager mig. Når hun er færdig med at lytte til optagelsen, vil hun jage den mand, der har betalt hende i 2 år. Han pustede ud. Det er 3 fugle med en sten. Det er 3 fugle, en pige og alt det, jeg nogensinde har bygget op. Mændene var tavse i et langt øjeblik. Stierindlysene spruttede. Thomas, der havde kendt Viggo, siden han var en lille dreng med skrammede knæ, som solgte aviser på Vesterbro, rømmede sig blidt. Viggo, du bliver nødt til at spørge hende. Den slags planer kan man ikke lægge hen over hovedet på en lille pige. Man er nødt til at lægge dem sammen med hende. Valdemar nikkede for sig selv, rejste sig, gik tilbage mod kapellets kirkeskib og satte sig på bænken ved siden af Sofie. Han lagde forsigtigt hånden på uldtæppet, lige over hendes ribben. Efter et øjeblik åbnede hendes blege øjne sig. Han forklarede hende det med den blideste stemme, han overhovedet kunne frembringe. Langsomt, tydeligt og med helt enkle ord. Han udelod intet. Han fortalte hende, hvad der ville ske, hvis det lykkedes. Han fortalte hende, hvad der ville ske, hvis det slog fejl. Sofie lyttede uden at blinke. Da han var færdig, svarede hun ikke. Straks efter satte hun sig op, stadig svøbt i tæppet, og pressede sin bamse mod munden, mens hun tog en dyb indånding. Hendes lille bryst hævede og sænkede sig 2 gange. Så hun på ham, og da hendes stemme endelig lød, var den mere fast end hos nogen voksen kvinde, han nogensinde havde kendt. Jeg er bange, onkel Valdemar. Jeg er rigtig, rigtig bange, men jeg gør det for min mors skyld, så den mand, der gjorde det mod hende, aldrig kan gøre det mod nogen andens mor igen. Valdemars hals snørede sig sammen. Han måtte synke 2 gange, før han var i stand til at tale. Sofie Berg, du er den mest modige lille pige, jeg nogensinde har mødt i hele mit liv. Hun lænede sig frem og hvilede sin pande mod hans, fuldstændig ligesom han selv,
da han var en ganske lille dreng, havde hvilet sin pande mod sin bedstemors ryg i døråbningen til sakristiet. Gamle Tage betragtede dem gennem røgen fra stearinlysene, og hans gamle øjne var våde. Valde, sagde han med så dæmpet en stemme, at kun Valdemar kunne høre det. Hvis så meget som en enkelt brik skrider i morgen aften, hvis bare et ord falder forkert, så dør I begge to på den kaj. Valdemar vendte ikke hovedet. Jeg ved det, Tage. Jeg ved det. 2:00 om natten forlod Valdemar kapellet. Han efterlod Esben og Lukas på vagt ved døren og Tage blundende i en stol ved siden af alteret med en revolver liggende på sit knæ. Han tog den anden side og kørte alene gennem de tomme gader på Amager hen over Sjællandsbroen og mod en brostensbelagt gyde i Sydhavnen til en tretagers bygning uden noget skilt på døren. Det var her Møller Imperiet var blevet født, hans fars gamle kontor, som havde stået fuldstændig uberørt i 1901. Valdemar gik op ad de knirkende trapper til 3. sal og låste sig ind med en nøgle, han ikke havde haft i hånden siden morgenen for sin fars begravelse. Han tændte ikke loftslampen. I stedet fandt han banklampen med den grønne glasskærm på skrivebordet og trak i den lille messingkæde, hvorefter rummet vågnede til liv i en lille, træt cirkel af gyldent lys. Lederindbundne bøger på hylderne. Et indrammet sort-hvidt fotografi af en ung mand, der står på dækket af et skib ved navn Zelandia. Med Frihavnen i baggrunden var det hans bedstefar, der ankom i 1951 med kun 4 ord på dansk på læberne og få kroner i lommen. Et andet fotografi af hans far uden for fiskemarkedet på Gammel Strand. Opsmøget ærmer, et plettet forklæde. Et tredje billede af Valdemar selv som 21-årig, stående mellem de 2 mænd den morgen, han formelt blev indviet i forretningen. 3 generationer af Mortensen-familien, 3 generationer af en mur bygget omhyggeligt sten for sten. Baseret på hårdt arbejde, på blod, på tavse grusomheder, på et kodeks, der gav mening for dem, fordi de aldrig var blevet tilbudt et andet. Valdemar satte sig i den gamle lederlænestol og lavede hænderne fladt på skrivebordet. I 15 år var han vågnet hver morgen med kun et spørgsmål i tankerne. Hvad har familien brug for mig i dag? Han havde spurgt sig selv om det på hospitalstuer. Han havde spurgt om det i retssale. Han havde spurgt om det foran kister. Svaret havde altid været det samme. Mere. Mere territorium, flere penge, mere tavshed, mere. I nat stillede han for første gang sig selv et helt andet spørgsmål. Hvad har en 7-årig pige brug for mig i morgen? Svaret kom så rent, at det skræmte ham. Hun havde brug for, at han forsvandt. Ikke død, ikke på flugt, bare væk, ligesom en skygge må forlade et rum, før morgenen kan trænge ind. Imperiet, der havde opført højhuset på Kongens Nytorv, havnefronterne, fagforeningerne, de viskede telefonopkald fra dommere i 3 retskredse. Alt det var en vægt. Han ikke kunne hænge om halsen på en lille pige uden at kvæle hende. Hvis han overlevede den næste nat, som overhovedet Valdemar Mortensen, ville Sofie Bak tilbringe resten af sit liv med en skydeskive malet på ryggen. Hvis han forsvandt som manden Valdemar Mortensen og lod Imperiet dø med ham, ville hun have en chance for at vokse op. Han tog et stykke tykt, cremefarvet papir op fra skuffen. Han skruede hætten af sin fars gamle fyldebem. Han begyndte at skrive. Han skrev i næsten 2 timer. Han skrev et brev til Sofie, som hun ikke ville kunne læse før sin 18-års fødselsdag. Han skrev om den nat, han havde mødt hendes mor, om årsproget Ellen havde lært ham den første uge, de arbejdede sammen, og om billedet i pengeskabet i Prag. Han skrev, at han havde svigtet hendes mor på den værste måde, en mand kan svigte en kvinde på, og at enhver god gerning, han gjorde fra den nat af, ville være et forsøg på at afdrage på en gæld, som intet brev nogensinde ville kunne indfri. Han skrev, at han ikke var hendes far og aldrig ville udgive sig for at være det, men at hun i løbet af blot 3 dage havde givet ham mere sjæl, den han selv havde besiddet i 37 år. Han underskrev det med Valdemar. Derefter tog han fastnettelefonen og tastede det private nummer til Arthur Lindt, den rolige strafferetsadvokat, der havde taget sig af hans bedstefars testamente, hans fars og de sirligt hvidvaskede dele af Mortensen-familiens lovlige ejendomme i 19 år. Arthur, det er Valdemar. Jeg har brug for, at du vågner. Jeg er vågen, Valdemar. Jeg har været vågen siden pigen i nummer 73 ikke besvarede velfærdstjekket. Fortæl mig, hvad du har brug for. Alle lovlige aktiver, ejendomsselskabet, restaurantgruppen, de 2 parkeringshuse på Amager, fonden i Genève, alt skal flyttes i nat til en enkelt, uindkaldelig trust. En næste begunstiget, Sofie Katrine Bak, fødselsdato, skal bekræftes. Forvalter er der og min rådgiver Thomas Dahl i fællesskab til udbetaling til uddannelse, bolig, lægehjælp og humanitære formål efter jeres skøn, når hun bliver myndig. Der blev helt stille på linjen i et langt øjeblik. Valdemar, du er ved at afvikle dig selv. Jeg betaler en gæld.
Det kan gøres inden i morgen. Det kan gøres inden daggry. Så gør det. Han lagde røret på, foldede brevet og kom det i en konvolut. Han skrev på forsiden til Sofie på hendes 18-års fødselsdag og låste det ind i pengeskabet bag billedet af sin bedstefar. Himlen begyndte at blive grå over Amagers tage, da han kørte tilbage over Langebro. Gamle Tommy sad på trappen til kapellet med sin brune overfrakke i den ene hånd og revolveren stadig i den anden. Han rejste sig, da Valdemar steg ud af bilen og læste hans ansigt, som han altid gjorde, helt ubesværet. Valde, hvad har du lige gjort? Valdemar standsede ved foden af trappen. Jeg gav hende alt, Tommy. Hver eneste lovlige krone, jeg ejer. Trusten er allerede i gang med at blive overført. Arthur tager sig af det. Tommy stirrede stift på ham. Chef, hvad er det, du fortæller mig? Valdemar så forbi ham mod det ødelagte rosetvindue, hvor morgenens første grå lys begyndte at ramme det. Jeg fortæller dig, Tommy, at mit liv tog hendes mor fra hende, og mit liv er ikke mere værd end hendes fremtid. Så jeg vil betale det, jeg kan, mens jeg stadig kan. Han gik forbi sin gamle ven, trådte op af de slidte stentrapper og gik ind i kapellet. Sofie så stadig på den forreste kirkebænk. Tæppet var trukket helt op til øret, og bamsen lå trygt i hendes armkrog. Hendes lyse hår faldt ned over hendes kind. Hendes åndedræt bevægede knap nok båndet om bamsens hals. Victor gik lydløst hen over stengulvet. Han lagde sig på knæ ved siden af hende. Han rørte ikke ved hendes hår, vækkede hende ikke. Han lænede sig frem og gav hende det blideste og mest nænsomme kys, han nogensinde havde givet et andet menneske på hendes varme pande. Han hviskede i det spæde morgenlys. Uanset hvad der sker i morgen aften, skat, så vil du være i sikkerhed. Jeg lover dig det. Parkhuset i Sydhavnen var den slags sted, som kun spøgelser vil lege. Det havde stået forladt i 4 år. Det bølgede bliktag var sunket sammen 3 steder, og betongulvet var plettet af årtiers fiskeblod og motorolie. Rustne containere stod i lange rækker ned gennem midten, og dørene var spærret med kæder. En enkelt række industrilamper lyste svagt oppe fra de høje spær og kastede lange, skæve skygger over alt dernede. Klokken var 11 om aftenen, og luften fra havnen var skarp og fugtig af salt. Vincent Mortensen stod midt i parkhuset i en koksgrå uldfrakke med hænderne hængende løst langs siden. Hans ånd var synlig i kulden. Til venstre for ham stod Markus Davidsen i et mørkeblåt jakkesæt med ansigtet lagt i den loyale, bekymrede fold, han havde brugt i 12 år, mens pulsen bankede i halsen under den stivede krave. Mellem dem, så lille at hun knap nåede Vincent til hoffen, stod Sofia Bass. Hun var i en ny cremehvid uldfrakke, som Vincent havde købt til hende samme eftermiddag i en børnetøjsbutik på Østerbro. Hendes hår var blevet børstet og sat op af fru Liebermann, advokatens kone, med 2 små skildpaddespænder. Hendes kondisko var blevet skiftet ud med rene, brune lædersko, der var en størrelse for store. Hun havde ikke sin bamse med i nat. Bamsen lå i en taske i bagagerummet på Tommys bil, fordi Vincent meget blidt havde fortalt hende, at hun havde brug for at have hænderne fri i aften. Den læbestiftformede optager var tændt inde i lommen på hendes nye frakke, lige over hendes hjerte. Porten i bunden af parkhuset rullede op med en mekanisk, pibende lyd. Dimitri Bulov trådte ind i spidsen for 8 mand. 8. Vincent talte dem uden at lade sig mærke med det. 4 søgte til venstre, 4 til højre, hver og en professionelle, og hver frakke var skåret til at skjule det, den skulle skjule. Bulov var i en lang sort overfrakke med pelsgrader, og hans blege øjne fandt straks Sofia og løste op med noget urent. Han smilede. Pigen er 5 millioner værd, sagde han og slog ud med hænderne, som om han beundrede et fint maleri. Sofia reagerede ikke. De havde forberedt hende på præcis den åbning. Hun vendte sit lille ansigt mod Vincent og sagde, på et fejlfrit og høfligt engelsk siger her, Bulov, at pigen er $5 millioner værd. Hver eneste dråbe blod i Markus Davidsens krop stod stille. Vincent smilede uden varme. Oversæt mit svar. Skat, fortæl her. Bulov, at forretning er forretning. Lad os diskutere de nye betingelser som voksne mænd. Sofia vendte sig om og gentog sætningen fejlfrit på russisk. Bulov tog et skridt frem og begyndte at ramse tal, ruter og mængder op. Sofia oversatte hver enkelt klausul med præcision, frem og tilbage med fast stemme. I 4 hele minutter skete der intet, som nogen af mændene i rummet ikke havde forventet. Så lagde Bulov hovedet på skrå mod Markus. Hans stemme faldt til en hvisken, der kun var beregnet til hans egne mænds ører, med den henslængte betoning som en mand, der bestiller en tid hos tandlægen. I samme sekund, som jeg har pengene i hånden, skyder I Mortensen på stedet. Tag pigen i leje, det er vores aftale. Markus nikkede svagt en enkelt gang, som en mand nikker til en tjener,
Vincents hjerte slog præcis et langsomt slag. Så vendte han hovedet en smule mod Sofia og sagde med den milde stemme som en mand, der spørger til vejrudsigten: Skat, vil du ikke nok oversætte det for alle? Højt nok til, at de nede på bagerste række kan høre dig. Sofia tog en kort indånding. Hendes stemme var fuldstændig klar, da den lød. Den nåede op til hvert eneste spær i pakhuset. Den nåede hele vejen til det headset, som agent Sara Ribert havde på i en civil kassevogn 2 gader derfra. Men mest af alt nåede den de 2 mænd, der stod tættest på hende. Rabulov har lige beordret her. Marcus Davidsen til at dræbe her. Mortensen, så snart han har modtaget pengene og taget pigen i live. Det er hans nøjagtige ord på russisk. Den efterfølgende stilhed var blytung. Marcus Davidsen blev fuldstændig bleg. Al farve forsvandt fra hans ansigt, oppefra og ned, som om et glas vand var blevet tømt. Hun lyver, pigen lyver. Hun er bare et barn, Vincent. Hun aner ikke, hvad hun taler om. Hun finder bare på det. Bulov blinkede forvirret. De danske ord betød intet for ham, men kropssproget i Marcus' panik var et sprog. Ingen grænser kunne skule. Vincent hævede ikke stemmen. Lyver hun, Marcus? Så fortæl mig, hvordan hun kendte koden. Ravnen flyver 3:00 for 4 dage siden. Hvordan vidste hun besked med den røde lampe? Fortæl mig det. Du, jeg, Tommy og 2 andre mænd i hele verden er de eneste, der kender de koder. Forklar mig, hvordan en 7-årig gadeunge bare kunne gribe det ud af den blå luft. Fortæl mig det, for jeg er meget spændt på dit svar. Marcus' kæbe bevægede sig lydløst. Vincent tog et halvt skridt tilbage, og i samme bevægelse gled hans højre hånd ind under opslaget på frakken. Marcus så det. Hans hånd formod hans eget bælte. De trak våben samtidig. Marcus var hurtig. Vincent var hurtigere med et forspring på et enkelt hjerteslag. Det første skud splintrede stilheden som en hammer mod glas. Vincents kugle bor sig gennem kødet på Marcus' højre skulder, et øjeblik før Marcus' fingre nåede at trykke helt af. Marcus' skud gik skævt og røg gennem et hul i en stålbjælke over deres hoveder, og rikochetten sendte en regn af gnister ned over betonen. Pakhuset eksploderede i aktivitet bag 4 forskellige containere. Gamle Tommy og 10 af Mortensens mænd rejste sig i samme sekund. Esben trådte frem fra containeren til venstre med sit afsagede haglevær. Lukas kom fra højre med en maskinpistol. Palle og hans fætre dækkede dem op fra gangbroen. Det var den ældste manøvre i familiens taktik, den som Vincents far havde døbt munden, der lukker sig, og den var ikke blevet brugt i 9 år. Bulovs mænd reagerede som professionelle nu engang gør, hvilket vil sige hurtigt, men bare ikke hurtigt nok. 2 af hans folk faldt på stedet, før de overhovedet nåede at trække deres våben. En tredje nåede at skyde en gang mod Tommys position, før han blev mejet ned af en byge fra Lukas. Bulov selv vendte sig mod den nærmeste container og greb efter en maskinpistol, der hang under hans lange frakke, men Esbens havgevær ramte ham i venstre skulder fra 12 meters afstand. Den store russer snurrede rundt og faldt ned på det ene knæ med et skrig, der bar mere præg af raseri end af smerte. Sofia skreg, onkel Vincent. Vincent bevægede sig, ikke mod kampen, men mod pigen. Han greb hende i farten, slog armen om hendes liv, og de faldt begge om bag en rusten stålcontainer med falmede kyrilliske bogstaver. Hans krop dækkede hende. Hans frak blev ramt af 2 skud i ryggen, og den keramiske plade indenunder krakelerede ved det andet slag. Sofia græd ikke. Hun begravede ansigtet i hans uldne krave og lå fuldstændig stille, ligesom en kanin, der trykker sig mod jorden i græsset. Bliv nede, bliv nede, bliv nede, skat. Over på den anden side af gulvet kom Marcus Davidsen krybende. Hans skulder blødte voldsomt, men han fortsatte med at bevæge sig, mens hans raske hånd trak ham om bag en betonsøjle. Med tænderne trak han telefonen op af brystlommen. Han tastede febrilsk på skærmen med en blodig tommelfinger. Ribber, råbte han ind i røret, mens spyttet sprøjtede. Pakhuset i Sydhavnen. Kai S. skyderi. Mortensen er her med en pige som gidsel. Send alle patruljer nu. Han havde spillet sit sidste kort. Informatøren var sunket til bunds med sin egen føringsofficer fra politiet som anker. Vincent hørte råbet og forstod det med det samme. Tidsplanen var halveret. Han pressede munden mod Sofias øre. Bliv bag den her container. Lad være med at røre dig, før jeg kommer tilbage efter dig. Han begyndte at rejse sig. Marcus Davidsen var hurtigere, end en såret mand burde være. Han havde slæbt sig rundt om den fjerne side af søjlen og dukkede nu op 1 meter fra den container. Sofia gemte sig bag, med våbnet hævet i sin raske hånd og ansigtet forvredet i vrede og blod. Han så ikke Vincent. Han så den lille pige. Det er din skyld. Det her har du gjort mod mig. Han sigtede med pistolen. Sofia så op. Hendes øjne i Pakhusets flakkende skygger var rolige på en måde, som ingen 7-årig piges øjne burde være.
Hun havde kalkuleret situationen. Hun kiggede hen over skulderen på Markus mod det rustne jernrør, der løb langs bunden af den fjerne væg, den gamle industrigasledning, der var blevet afbrudt for 2 årtier siden, men som stadig bar den falmede gule advarselsmaling fra dengang den var i brug. Så hun på Markus igen og talte på et lavmældt, tydeligt tysk. Det sprog, hun havde set, han overhovedet ikke forstod under en middag for 6 år siden, da hendes mor henslængt havde testet ham. Hør efter. Bag dig er gasrøret. Det eksploderer om 2 sekunder. Markus Davidsen var ikke ligefrem et geni, men ordet gas lyder næsten ens på mange sprog. Hans hoved drejede instinktivt i en halv sekunds refleks, hvor han flyttede blikket fra pigen og mod væggen bag sig. Et halvt sekund var en evighed. Vincent rejste sig bag containeren med pistolen klar og plantede en kugle på ydersiden af Markus' højre lår. Markus skreg og faldt sammen på betonen, mens våbnet røg ud af hans hånd og gled hen af gulvet for at forsvinde i skyggen under en container. Skejteriet omkring dem æbbede ud. De 2 sidste af Bulls mænd, der stadig stod op, havde nu hænderne presset fladt mod bagvæggen. Lukas holdt dem der. Bull selv lænede sig op af en rusten tønde, hans ansigt var gråt, og hans åndedræt kom i lange, rasende gisp. 3 af hans mænd var faldet for altid. Victor gik hen over gulvet og sparkede Mats pistol længere ind i mørket. Han skød ham ikke igen. Han så ned på manden, der havde været hans næstkommanderende i 12 år, som havde båret sin loyalitet som et fint jakkesæt, og som havde mødet en kvinde ved navn Elin Berg på en frossen vej i udkanten af Aalborg for 6 år siden. Mats vred sig på den plettede beton, mens blodet gennemblødte begge ærmer på hans mørkeblå jakke. Sophie krøb frem fra sit skjul bag containeren. Hun løb ikke hen mod Victor, men gik langsomt med løftet hage, indtil hun stod ved siden af ham. Hun så ned på Mats Dahl i et langt tavst øjeblik. Så tog hun Victors fri hånd i sin egen lille hånd. Langt borte hen over kajen i Nordhavn, svagt i starten og derefter tiltagende, lød den hylende lyd af sirene. 1 dusin, 2 dusin. Hver eneste af politiets specialheder i havneområdet rykkede ind på samme tid. 2 minutter. Det var, hvad sirenernes hylen fortalte Victors trænede ører. 2 minutter før politiets taktiske afspærring ville lukke sig om lagerhallen i Nordhavn, og hver eneste dør ville blive forvandlet til en mur. Han lagde sig på det ene knæ. Han tog fat om Sophies skuldre med blide hænder og drejede hende, så hendes lille krop spærrede for udsynet til Mats Dahl, der blødte på betonen. Han ville have, at hendes sidste minde om dette sted skulle være hans ansigt, ikke hans. Sophie, se på mig. Det gjorde hun. Hendes lyseblå øjne var ikke løbet i vand under skyderiet, men de gjorde det nu, fordi hun var begyndt at forstå, hvad der var ved at ske. Hør rigtig godt efter, skat. Jeg flygter ikke i nat, men du skal tage afsted med Tommy ud gennem den bagdør, der holder en bil klar i gyden. Tommy kører dig hen til Rosa Mortensens bageri på Nørrebro. Rosa venter på dig. Hun har ventet på dig siden i eftermiddag. Nej, onkel Victor. Jo, skat. Jo. Det her er den eneste måde, det kan ende på, uden at du kommer mere til skade, den du allerede har gjort. Han stak hånden dybt ind i lommen på sin uldfrakke og trak et lille ridset USB-stik i en sølvkæde frem. Han lagde det i hendes håndflade og lukkede hendes fingre sammen om det. Det her er det hele. Hver eneste bankkonto Mats har brugt, hver eneste overførsel mellem ham og kriminalassistent Schiel, hver eneste besked mellem ham og Buhl, hvert eneste papir i Møller-organisationen, som jeg nogensinde har skrevet under på. Det er hele imperiet, Sophie, samlet på en lille ting. Du skal give det til kriminalassistent Sarah Schiel, men først når du er alene, og først når hun lover dig, at du slipper fri i nat under politiets vidnebeskyttelse. Tommy skal nok fortælle dig, hvornår det er det rette øjeblik. Men hvorfor, onkel Victor? Hvorfor kommer du ikke med? Victors stemme var fast, men noget inde i den brød lydløst sammen, på samme måde som i sprister under nyfalden sne. Fordi jeg melder mig selv, Sophie. Det er aftalen. De får mig, og de får beviserne. Til gengæld lader de dig gå og giver dig politibeskyttelse, hvilket betyder, at ingen i hele verden nogensinde kan røre dig igen. Hverken Bulls mænd, bagmandspolitiet, ingen. Tårne løb over. De trillede ned af hendes kinder og dryppede på kraven af hendes nye, cremefarvede frakke. For du er jo god nu. Du er jo god nu, onkel Victor. Søde ven, du må ikke komme i fængsel. Du må ikke. Han lagde en hånd på hver side af hendes ansigt og holdt hendes våde kinder i sine store rå håndflader. Skat, hør nu her. Jeg har gjort mange slemme ting i mit liv. Ting, som din mor aldrig gjorde. Ting, som ikke kan gøres gode igen med et brag, en opsparingskonto eller en vellykket nat i en larehal. Jeg har flygtet fra de ting i 15 år. I nat vil jeg holde op med at flygte, og jeg vil lade dem tage mig for en mand, der ikke betaler for det, han har gjort.
har ikke for alvor ændret sig. Forstår du det? Jeg ved det ikke. Jeg ved godt, du ikke forstår det. En dag vil du. Og når du gør, vil jeg have dig til at huske, at det at vælge at betale prisen var det første ordentlige, jeg gjorde i mit liv, og jeg var kun i stand til at gøre det på grund af dig. Et eller andet sted bag ham var gamle Torben dukket op ved hans skulder. Torbens hærdede ansigt var furet af tårer, som han ikke gjorde noget forsøg på at skjule. Den gamle betroede rådgiver gik på knæ ved siden af Sofia og åbnede armene. Victor holdt øjnene rettet mod pigen. Du får et liv, et rigtigt liv. Du skal bo hos Rosa, som allerede elsker dig. Du skal gå i skole, du skal have nye sko på, der passer dig. Du vil vokse op og blive en kvinde, som din mor vil være stolt af. Og du skal lære flere sprog, Sofia, alle dem, du overhovedet kan komme i nærheden af. For din mors skyld, som sendte dig ud på den vej, og for min skyld. Fordi hvert eneste ord, du lærer, vil være som et lys, du tænder for en, som jeg ikke selv kan være der til at tænde det for. Han gav hende det blideste kys på panden, det kun andet kys, han nogensinde havde. Onkel Valdemar, onkel Valdemar. Hendes stemme knækkede ved det andet råb. Hun sank sammen mod Tommys frakke, ikke fordi hun besvimede, men fordi hun gav op, på den måde, som kun et barn giver op, når hun indser, at verden alligevel får sin vilje. Tommy bar hende ud gennem bagdøren. Valdemar stod alene tilbage midt i laverhallen. Han spændte skulderhylstret op og lod det falde mod betongulvet med en tung endelig lyd. Han tog et hvidt lommetørklæde op fra brystlommen. Langsomt løftede han begge hænder over hovedet, mens det hvide lommetørklæde blævrede mellem hans fingre og gik fremad, skridt for skridt, målrettet mod hovedporten. Taktiske lygter ramte ham, i det stormløbet begyndte, og en snestemmer råbte i kor. Lasersigter dansede hen over hans bryst. Mænd i sort kampudstyr og med politi i gul skrift på ryggen strømmede ind i lagerhallen fra 3 sider. Riflerne var hævet, støvlerne dundrede mod gulvet. Victor Møller gik dem i møde med løftet pande og tomme hævede hænder, og en lille ukendt fred sænkede sig over ham for første gang i hans voksne liv. 6 måneder senere var Københavns byret på Nytorv fyldt til bristepunktet. Journalisterne havde stået i kø siden klokken 4 om morgenen. Trapperne udenfor var tætpakket med kamerahold fra alle de store tv-stationer. Sagen mod Møller havde været forårets helt store historie, og retsdagningerne i aftennyhederne havde ikke ydet den mærkværdige, langsomme tyngde, der udspillede sig indenfor retfærdighed. Victor Møller sad ved forsvarens bord i et enkelt, mørkt jakkesæt uden slips, og hans håndled var allerede fri af håndjernene af respekt for retten. Hans hår var blevet en smule længere, og en enkelt stribe af sølv var dukket op i hans venstre tinding. Han sad rank og kiggede ikke ned mod tilhørpladserne. Anklageskriftet, som blev læst højt i 2 stive timer på retssagens første formiddag, omfattede ikke drab. Beviserne på det USB-stik, som Sofie havde lagt direkte i efterforsker Sarah Schmidts handskeklædte hånd den iskolde novemberaften, havde været alt for omfattende til at tillade nogen anden fortolkning. Markus Donks' egen stemme, tidsstemplet og krydtsrefereret gennem 18 måneders aflyttede telefonopkald, havde på optagelsen tilstået likvideringen af Elena Berg. Markus havde beskrevet vejen, vejret, våbnets kaliber og de sidste ord, hun havde sagt, før han trykkede på aftrækkeren. Victor havde beordret en skygge, spøgelset af en kvinde, som Markus i forvejen havde besluttet at slå ihjel af sine egne årsager. Og anklagemyndigheden, anført af en streng statsadvokat ved navn Merete Albrechtsen, havde konkluderet, at det moralske ansvar for Elenas død pegede direkte på Markus Dons og stoppede der. Victor blev tiltalt for organiseret kriminalitet, hvidvask, afpresning, skatteunddragelse, ulovlig våbenbesiddelse og sammensværgelse om narkohandel. 27 anklagepunkter i alt. Han erklærede sig skyldig i dem alle. USB-stikket havde også en anden effekt. Markus Dons, som var blevet retsforfulgt i en særskilt sag 4 måneder forinden, blev kendt skyldig i 47 anklagepunkter, herunder drabet på Elena Berg, drabet på oversætteren Anton Petrov, forræderi mod vidnebeskyttelsesprogrammet og drabsforsøg på en mindreårig. Han blev idømt 4 års fængsel i det topsikrede Ennermark fængsel, uden mulighed for prøveløsladelse i 32 af dem. Dmitri Bulov blev udleveret til Moskva og derefter ført tilbage til de danske myndigheders varetægt som led i en kompliceret fangeudveksling, som Victors gamle advokat diskret havde hjulpet med at forhandle på plads, og han blev idømt livsvarigt fængsel uden mulighed for prøveløsladelse for anklager, der strakte sig over 3 kontinenter. Efterforsker Sarah Ravn blev suspenderet i samme uge, som optagelsen nåede frem til Justitsministeriet. Den interne undersøgelse af hende varede 91 dage.
Til sidst konkluderede den interne undersøgelsesafdeling, at hun systematisk var blevet ført bag lyset af Markus Poulsen, og at hun ikke på noget tidspunkt bevidst havde beskyttet en morder. Hun blev diskret genansat og overflyttet til bekæmpelse af organiseret kriminalitet i en anden politikreds, og i resten af sin karriere opbevarede hun i sin skrivebordsskuffe et fotografi af en 7-årig pige i en cremefarvet frakke, der ved daggry rakte hende en lille optager formet som en læbestift. På 5. dagen af Vincents retssag indkaldte anklagemyndigheden sit yngste vidne. Sofia Kruse på 8 år gik op mod vidneskranken i en enkel, hvid kjole, som Rosa Møller havde syet til hende aftenen før. Hendes lyse hår var sat op med et mørkeblåt bånd. Hendes sko var små i sort lak, og de kunne ikke helt nå guldet. Da hun satte sig i vidnestolen, satte en beskikket børnesagkyndig, en kvinde med en blid stemme ved navn Dr. Jensen, så lige ved siden af hende. Dommeren, en gråhåret kvinde ved navn Katrine Olesen, som havde arbejdet i Nationalbanken i 19 år, rettede på sine briller og henvendte sig til Sofia med en mildhed, hun sjældent vidste. Lille ven, du skal fortælle os, hvad der skete. Du må tale på lige det sprog, du har det bedst med. Vi har tolke i russisk, tysk, italiensk og spansk til stede i retssalen. Tag dig god tid, der er ingen hast. Sofia nikkede en enkelt gang. Hun begyndte på engelsk. Hun fortalte retten om taglejligheden og tolken, der aldrig dukkede op. Hun fortalte dem om ravnen, den røde lampe og skakbrættet. Derefter skiftede hun til russisk, da hun beskrev Bulovs ord på kajen i Nordhavn, fordi hun med lav stemme sagde, at visse ting måtte gentages på det sprog, de var blevet begået på, så retsbogen præcist vidste, hvordan de havde lyttet. Hun skiftede til tysk, da hun beskrev den nat, hendes mor ikke kom hjem, og de 2 mænd i de sorte frakker og klædeskabet overne. Det er gjort, der er intet tilbage at rydde op. Retssalen blev fuldstændig stille, da hun nåede til det øjeblik, hvor Vincent var faldet på knæ på stengulvet i det forladte kapel og havde fortalt hende sandheden om hendes mor, havde dommer Olesen taget sine briller af og presset lydløst et lommetørklæde mod sin øjenkrog. 3 af nævningene græd åbenlyst. Vincent Krog sad ved forsvarerens bord med begge hænder flettet sammen på træbordet foran sig, mens tårerne skamløst løb ned af hans næse. 2 uger senere, efter et retsmøde om strafudmåling, hvor Merete Albrechtsen selv bad retten om en mildere dom som anerkendelse af den tiltaltes ekstraordinære samarbejdsvilje, afsagde dommer Olesen sin dom. 12 års afsoning i det åbne fængsel i Kragskovhed i Nordjylland, med mulighed for prøveløsladelse efter 8 år for god opførsel og fortsat vidnøjesagen mod tilknyttet kriminel netværk. Hammeren faldt. Vincent nikkede langsomt en enkelt gang. Han drejede hovedet og fandt Sofia på 3. række blandt tilskuerne, hvor hun sad mellem Rosa Møller og gamle Tommy. Han lagde en hånd på sit hjerte. En uge efter domsafsigelsen, på en fugtig torsdag i besøgsafdelingen i Kragskovhed, satte Sofia Kruse se på en plastikstol og pressede sin lille håndflade mod en rude af panserglas. Vincents hånd mødte hendes finger mod finger, adskilt af en lille centimeters fængselsplexiglas. Hendes stemme gik igennem det gamle rør. Onkel Vincent, jeg venter på dig, hver evig eneste dag. Den formelle adoption af Sofia til Rosa og Jens Møller faldt på plads en skyfri tirsdag i april, 2 måneder efter at Vincent var påbegyndt sin afsoning. Familiatsdommeren underskrev adoptionsbevillingen kl. 10.23 om formiddagen. Rosa græd i et kniblingslommetørklæde, som hendes bedstemor havde broderet i Sønderborg 60 år tidligere. Jens, en pensioneret tømrer med hænder på størrelse med arbejdshandsker, bar Sofia ud af retsbygningen på sine skuldre med en stolthed, der normalt var forbeholdt mænd, der lige havde vundet et mesterskab. Pigen, som havde været usynlig i et helt år, blev nu den mest elskede lille person i hele kvarteret. Rosa stillede en messingseng ind i det solrige værelse ovenpå bageriet. Jens byggede en bogreol, der dækkede en hel væg, og ved udgangen af den første sommer havde Sofia fyldt 3 af dens 5 hylder med biblioteksbøger på 4 sprog. Gamle Tommy, som ikke selv havde hverken børn eller børnebørn, gik hver morgen kl. 7:30 de 3 gader fra sin lejlighed for at følge Sofia til Sankt Petri skole i Indre By, og hver eftermiddag kl. 3 for at hente hende hjem igen. Nabolaget begyndte at kalde ham bedstefar Tommy. Efter en måned holdt han helt op med at rette på folk. Den fon, som Arthur Lauritsen havde oprettet den sidste, desperate nat på et kontor i Hellerup, voksede i al hemmelighed på sin helt egen konto i Genève, hvor Rentes rentetålmodigt håbede sig op med Sofias navn på hvert eneste dokument. Da hun fyldte 9 år, var formuen stor nok til at sende hende på et hvilket som helst universitet i verden. Da hun fyldte 12, var der nok til at sende 3 piger afsted, stifte et legat
og stadig have rigeligt tilbage til, at hun kunne leve et trygt og roligt liv resten af sine dage. Sofia lærte sig italiensk i sit 10. år, udelukkende så hun kunne tale det med Vincent under hendes månedlige besøg i fængslet. Hun tilføjede fransk i sit 11. år og japansk i sit 12., fordi en klassekammerat fra Osaka havde udtalt hendes navn forkert, og hun besluttede, at hun ville kunne udtale hans navn helt rigtigt til gengæld. Hver måned, den første søndag, satte Sofia sig ved køkkenbordet oven på bageriet og skrev et langt brev til Vincent. Hun skrev brevene i januar på italiensk, brevene i marts på tysk, hendes mors sprog, brevene i juni på russisk, den første nøgle, hendes mor havde lagt i hendes hånd, og brevene i september på engelsk, det sprog hun voksede op med. Hun skrev om sin lærer, om Rosas nye opskrift på mandelsmokau, om Jens stædige hund, og om drengen i hendes klasse, der havde forsøgt at kysse hende til festen i 8. klasse, og som høfligt var blevet opfordret på 3 forskellige sprog til at prøve igen om 5 år. Vincent svarede altid på det sprog, brevet var skrevet på. Hans italienske blev meget bedre i løbet af de første 2 år. Hans tysk, som før havde været temmelig mangelfuldt, blev flydende under hendes konstante rettelser. Hans russiske genvandt den glans, det havde mistet. Dengang Elena blev dræbt, og at læse det igen gjorde ikke så ondt, som han havde frygtet. De håndskrevne sider, han skubbede over besøgsbordet en gang om måneden, var omhyggelige, skrevet uden hast og sluttede altid med de samme 2 ord. Uafhængigt af hvilket sprog han havde valgt den måned, altid din. Da hun var 15 år, vandt Sofia Møller Kruse Danmarksmesterskabet i tolkning for unge i København. Finalen blev sendt på landsdækkende tv. Hun tolkede en simuleret krisesession i FN til 3 forskellige målsprog med en præcision, som dommerpanelet bagefter beskrev som et fænomen, de ikke havde oplevet i de 11 år konkurrencen havde eksisteret. Da hendes navn blev råbt op til guldmedaljen, gik hun op på scenen i en mørkeblå kjole, som Rosa havde syet i hånden, og hun stod foran mikrofonen i et langt øjeblik, før hun talte. Jeg vil gerne takke min mor, som ser med fra himlen, og mine adoptivforældre, Rosa og Jens Møller, som gav mig et værelse fyldt med sollys. Og min bedstefar Tommy, som har fulgt mig i skole hver eneste dag i 7 år. Hun holdt en pause. Og så vil jeg gerne takke min beskytter, som ikke kan være her i aften, men som lærte mig noget, jeg har taget med mig i hvert eneste sprog, jeg har studeret. Han lærte mig, at ordet ikke bare er pynt. Ordet er ikke til dekoration. I den rette mund, på det rette tidspunkt, kan ordet redde liv. Hele salen rejste sig op. 500 kilometer mod nord, i opholdsrummet i det åbne fængsel i Kragskovhed i Nordjylland, sad Vincent Krog alene foran et 20 år gammelt fjernsyn, der var monteret over en slikautomat. Han så pigen på skærmen løfte medaljen med begge hænder, og 2 lydløse tårer løb ned af hans vejbitte ansigt og forsvandt i det grå skæg. Han ikke havde ulejliget sig med at barber af samme morgen. En anden indsat, der gik forbi, en stor, kraftig mand fra Esbjerg, som ikke skyldte Vincent noget, men som alligevel frygtede ham, stansede op så tårerne og gik videre uden at sige et ord. En uge efter kom Sofia hjem fra skole og fandt en lang kurre på køkkenbordet. Indeni lå der et brev fra Vincents advokat på cremefarvet papir, og nedenunder en officiel meddelelse om prøveløsladelse fra Kriminalforsorgen. Hun læste det 2 gange, og derefter en 3., fordi hendes øjne var fyldt med tårer, og hun ville være helt sikker. God opførsel. Eksemplarisk samarbejde. Løsladelse bevilget 3 år og 4 måneder før den oprindelige doms udløb. Løsladelsesdato den 21. i næste måned. Måneden efter åbnede portene til statsfængslet i Kragskovhed i Nordjylland sig på en lys torsdag i april, og luften duftede af vådt græs og frisk jord. Vincent Krog trådte alene ud gennem porten. Han var 49 år gammel. Det sølvgrå hår, der var begyndt ved hans venstre tinding for 8 år siden, havde bredt sig til en værdig og afdæmpet grå farve på begge sider af hans hoved. Han bar et enkelt, mørkt jakkesæt, som Arthur Lauritsen havde sendt til ham ugen forinden, en hvid bomuldsskjorte uden slips og nypudsede sorte sko, der føltes mærkeligt efter så mange år med fængslets bløde såler. I hånden bar han en enkelt plastikpose med en bibel, en notesbog med håndskrevne breve og et lille fotografi af en pige i hvid kjole, der holdt en guldmedalje. For enden af den lange indkørsel ventede 3 personer. Rosa Møller, hvis hår nu var fuldstændig sølvfarvet, med en mørkeblå sweater over skuldrene og hænderne presset mod sin mund. Gamle Bent på 77 år stod der lenet til den samme stok, han havde brugt i kapellet for så mange år siden. Hans våde øjne var allerede ved at løbe i vand, og mellem dem stod en ung kvinde, som Victor næsten ikke kunne genkende, i en lysegul forskjole og med en enkelt flætning over den ene skulder. 18 år.
Hun havde sin mors kindben og var præcis lige så høj som hende. Bamsen var ikke længere i hendes arme. Hun havde efterladt den på sin bogreol samme morgen, fordi hun i al fortrolighed havde besluttet, at hun ikke behøvede at bære sin barndom med over denne tærskel. Hun så ham og løb. Kjolen virlede bag hende. Flætningen hoppede mod hendes ryg. Hun tilbagelagde de 45 meter hen ad stien fuldstændig uden den ro. Hun havde øvet sig på foran spejlet aftenen før og brasede lige ind i Victor Madsen, på samme måde som en bølge slår mod en kyst, der har ventet tålmodigt gennem hver eneste storm. Hendes arme slyngede sig om hans hals, helt tæt mod hans jakkeævers. Kvalt af gråd og desperat viskede hun et enkelt ord. Nej, nej. Victors taske gled ud af hans fingre og faldt til jorden på fortovet, uden at nogen lagde et mærke til det. Hans arme lukkede sig om hende og omsluttede hende helt, og hans skuldre begyndte at ryste af en sorg og en glæde, der havde været spærret ind i Odd hele år, og som ikke havde haft et sikkert sted at være før i dette øjeblik. Sofie, min skat, du er blevet så stor, så stor. Jeg ventede hver evig eneste dag, præcis som jeg lovede. 2 timer senere sad de alle 4 ved hjørnebordet i Rosas bageri på Nansensgade. Det samme bord med marmorplade under billedet af Rosas bedstemor, hvor Sofie havde fået sit allerførste varme måltid mad for så mange år siden. Johan kom ind med et stort fag dampende pasta, en skål med cremet citronrisotto og en flaske rødvin, som de havde gemt lige siden den uge, hvor Victor fik sin dom. Ingen rørte maden de første 15 minutter, fordi Sofie talte, og alle ved bordet bare ville lytte. Da måltidet var næsten forbi, lagde hun sin gaffel, stak hånden i tasken og trak en foldet kuvert op. Hun lagde den foran Victor. Han stirrede på det mørkerøde laksal, og Vejer snørede sig sammen i halsen på ham. Åbn den. Han lader i al stilhed en finger glide ind under lukningen. Indeni var der et brev trykt på tykt, cremefarvet papir. Kære frøken Berg. Det er en fornøjelse for optagelsesudvalget på Københavns Universitet at tilbyde dem en plads på det kommende hold med speciale i internationale relationer og et erklæret fokus på fredsforhandlinger og konfliktløsning. Victor læste det 1 gang, 2 gange, før han lagde det på marmorpladen og rakte hænderne hen over bordet for at tage hendes i sine. Sofie, din mor ser med fra oven. Det ved jeg, og hun er så uendeligt stolt. Jeg er også så stolt af dig, min skat, mere end ord nogensinde vil kunne beskrive. I det efterfølgende år brugte Sofie en lille del af Bergfonden til at åbne en gratis sprogskole i et istandsat lokale, 3 døre nede fra Rosas bageri. Hun kaldte det Selma Berghuset, åben for et hvert barn fra herberger og krisecentre i hele hovedstadsområdet, som havde lyst til at lære. Frivillige undervisere fra Københavns Universitet, CBS og RUC donerede deres lørdag formiddag. Victor Madsen tog imod en rolig stilling der som pedel og sikkerhedsansvarlig for bygningen. Han låste dørene op klokken 7 om morgenen og reparerede en utæt radiator i lokalet til russisk undervisning. Han gik hjem klokken 6 om aftenen, modtog en beskeden løn og for første gang i sit liv betalte han skat af hver eneste krone. Hver aften efter aftensmaden forblev lysene tændt til langt ud på natten i lejligheden ovenover bageriet. Victor sad i en slidt lænestol, og Sofie sad med krydsede ben på guldtæppet ved hans fødder, mens de læste højt for hinanden fra en ny bog på et nyt sprog hver uge. Mandage var på italiensk, tirsdage fransk, onsdage russisk, torsdage tysk, fredag japansk. Om lørdagen valgte de noget helt nyt, som ingen af dem nogensinde havde stiftet bekendtskab med før. Og således, i den mest enkle udgave af et liv, endte en 7-årig pige, der var snaret sig med som blind passager, og en 7-30-årig bandeleder, som var trådt ind i det samme direktionskontor i Hellerup på den samme umulige eftermiddag, sammen på den anden side af en historie, som ingen af dem nogensinde havde våget at forestille sig. Den lektion, de efterlod, er ældre end dem begge. Sproget er ikke bare nøglen, der åbner døre. Nogle gange er det rebet, der trækker en fortabt sjæl med hjem igen. En skyld kan sones, hvis et menneske har mod til at gå på knæ. Kærlighed kræver ikke biologiske bånd for at skabe en familie, og en modig 7-årig pige i en frakke, der er 2 numre for stor, kan vælte et imperium bygget på tavshed og rejse noget blidere og stærkere oven på ruinerne. Hvis denne historie rørte dit hjerte i aften, så husk at give videoen et like, abonner på vores kanal og del den med en, der har brug for at blive mindet om, at nye chancer eksisterer i virkeligheden. Vi vil meget gerne høre i kommentarfeltet, hvor du ser med fra, og om der nogensinde har været et sprog, et ord eller en enkelt sætning, der ændrede dit livs bane. Fra os alle bag denne kanal ønsker vi dig en sund krop, et roligt hjerte og et liv fyldt med små, varme øjeblikke sammen med dem, du holder af. Pas rigtig godt på dig selv.